Goddag og velkommen til Spild af Film, en oplæsningspodcast med dine værter Jan Warborg Hansen og Jannik Dahl Pedersen. I Spild af Film der læser vi fanfiction, manuser, noveller og alt muligt andet skrammel, som vi finder på nettet. Yes. Og i dag der skal vi læse fanfiction, men noget helt ekstremt, fordi vi har en gæst med i dag. Vi skal læse Rasmus Brohave fanfiction, og vores gæst er Rasmus Brohave. Sådan. Det vil sige, at historien i dag handler om Rasmus, og Rasmus han er jo en af Danmarks allerstørste influencers. UNICEF-ambassadør, har noget serieværk på vej, laver alle mulige vilde ting. Ja. Og vi er sindssygt glade for, at du gider være med. Jeg er glad for, at jeg må. Det var fedt. Og ekstremt spændt på at se, hvor meget af det her fanfiction, der måske bunder i virkelighed. Ja, nu har jeg jo ikke læst det selv, så jeg, altså, jeg håber ikke, det er en rigtig historie, det her. Nej, det vil jeg godt udelukke. Jeg kan ikke udelukke det. Hvis du begynder at sidde og svide, og vi kan se... Ja, så er det godt, venner, vi stopper. Ja, det er det. Det er det for tæt på virkelighed. Ja. Ja. Ja, men altså, jeg ved ikke, om du så... Normalt så er det jo sådan, at vi læser fanfiction, som Jan havde nævnt, og vi har ikke læst det før, så vi oplever det sådan for første gang, og sådan er det faktisk hver gang i Spild af Film. Så det er sådan lidt, at vi bare... Og man må gerne afbryde og grine og sige kommentarer over det, hvor vi har ikke sådan nogen rammer. Der er ikke nogen regler. Nej. Okay, fedt. Præcis. Udover, du skal fucking tige stille, når jeg snakker. Nej, det er ret loosey-goosey, og sådan rent praktisk, bare lige så lytterne med, det er jo sådan, at i og med, at den her fanfiction handler om Rasmus, ja, så er Rasmus jo selvfølgelig en karakter i. Så derfor, hver gang, at Rasmus-karakteren siger noget, så er det the man himself, der ligesom kommer til at... Men så indgår vi også den aftale med vores lyttere, at man ikke må klippe det ud, du siger, og så bruge imod dig, fordi du spiller... Okay, det er en aftale, er det ligesom har... Eller hvad? Ja. Kunne det ikke være fedt? Det er måske meget godt, at du kan komme ind med at sige hvad som helst. Ja. Men fanfiction, den hedder simpelthen Sommerfløjten med Rasmus Brohave, og jeg læser lige. Ja, virkelig det lyder lidt lummer. Det er allerede en film. Ja. Og så, jeg læser bare lige hurtigt sådan en recap, eller synopsisen, som er Roskilde Festival med drama og YouTuber. Jeg kan ikke understrege, om den er ægte, den historie. Eller hvad hedder det? Udelukket hedder det. Udelukket, du har været på Roskilde. Jeg har været på Roskilde. Mange gange? Ej. Har du lavet noget gris? Jeg har været på arbejde derovre. Okay. Over optaget. Okay. Og så har jeg... Så har jeg bare været over at være fuld. Okay. Ja. Ah, men så kan det jo godt være, Dan. Ja. Alligevel. Der er sådan jeg synes i hvert fald, det er en fed setting, faktisk. Ja, også til en historie. Ja. Ja, der kan ske mange interessante ting. Helt sikkert. Og så den fortsætter synopsisen. Mm. Det er sommerferie, og Emilie møder nye mennesker og får nye oplevelser. Det er jo allerede. Den sælger sig selv, den her. Ja, den film vil jeg gerne ind at se lige nu. Skal vi bare kaste os ud i det? Ja, det synes jeg da, vi skal gøre. Jannik, vil du ikke tage det første kapitel? Det vil jeg i hvert fald. Der er, bare lige hurtigt, så vi ved, jeg mener, der er 21 kapitler, eller sådan noget, 22 stykker. Men det er meget varierende. Men de er meget kort. Jo, det er nemlig. Jeg synes, det er vildt, der er nogen, der har sættet, så de skrevet 21 kapitler om sådan noget her. Jamen, det er jo også det, altså nu, du er jo en, hvad skal man sige, i sådan den yngre del af befolkningen. Altså, du er jo... Folk vil hellere møde dig, end de vil møde Mads Mikkelsen. Ja. Altså sådan... Jamen det er... Og jeg ved ikke, om man kan finde Mads Mikkelsen fanfiction, men... Det tror jeg godt. Men Rasmus Brohave fanfiction, det findes. Det findes åbenbart, ja. Jamen det følger med. Er det ikke noget, en skifuld sådan lige at få hældt ind? Folk vil hellere møde dig, end Mads Mikkelsen. Det er alt vildt. Jeg har faktisk et klip på min computer af Mads Mikkelsen, der sidder i callcenteret til Danmarks Indsamling, og siger, at folk ringer ind og vil hellere snakke med mig end med ham, så de ligger på, når han tager den. Nå. Og det synes jeg var lidt vildt. Det synes jeg var lidt vildt, så det var jeg simpelthen nødt til at gemme det klip. Ja, det kan jeg sgu godt forstå. Jamen der kan du se, er det fuldstændig ret? Det er Mads Mikkelsen. Det er Mads Mikkelsen. Hvad er det, Rasmus Brohave? Nej, det er Mads Mikkelsen. Ja, vel. Gider jeg ikke. Jeg vil ellers give 1000 kroner, men who cares. Ja. Men kun til Rasmus. Nå, lad os bare kaste os over Sommerfløjten med Rasmus Brohave. Ja, tag den titel, mand. Første kapitel, den hedder Venindedag. Godmorgen, råber mine to dejlige veninder. Hejsa, det var hurtigt, de kom. Jeg har ikke været bad endnu, siger jeg smilende. Jeg kan bare høre dem grine. Det når du aldrig, siger Anna. Anna er min barndomsveninde. Vi har kendt hinanden siden første klasse. Hun har langt lyst hår og blå, grå øjne. Jeg rejser mig op af sengen, skynder mig at tage tøj på og gå ud på badeværelset og gør mig klar. Hvorfor tager hun tøj på, og så går hun ud på badeværelset?
for at gøre sig. Nå, fordi hun ikke er det er, fordi hun er en pige. Det er, hun er en pige, Annik. Hun skal have tøj på for at gå ud. Hun har noget efter, hun har taget tøj på, så er der noget piger, de gør noget også ved deres ansigt. Ja, helt sikkert. Jeg tror, hun skulle i bad. Fordi hun sagde, jeg har ikke været i bad endnu. Ah, okay. Åh, der er noget, der er. Ja. Vi skal på café. Det er vores daglige rutine. Okay. Kommer du, råber Alberte. Alberte, hun startede i min klasse i år, og vi har været veninder lige siden. Alberte har kortbrunt hår og store nødebrune øjne. Ja, jeg børster lige tænder, råber jeg. De venter på mig nedenunder. Det er heldigt, for min bror... Det er heldigt, min bror ikke er hjemme. Han er 19 år og mega forelsket i Anna. Hun er også forelsket i ham. Så det er bare mega irriterende, når de skal stå og snakke hele tiden. Misforstå mig ikke, men altså, de snakker om alt mellem himmel og jord. Både min bror og Anna snakker som et vandfald. Vi sidder nu på vores stamcafé, Hard Rock, i København. Hard Rock. Ja, ja. Fed café. Fedt sted bare hele. Hver dag. Det er deres daglige rutine at tage på Hard Rock Café i KBH og få morgenmad og kaffe. Pludselig kommer tre drenge ind på caféen og sætter sig ved et bord ved siden af os. Jeg er meget spændt på, hvor gamle de her piger de er. Ja. Jeg tror, jeg har jeg har to ting, jeg gerne vil vide. Ja. For det første, så er I enige med mig i, at hende, der har skrevet det her, ikke nødvendigvis er fra København? Fordi hvis hun var det, altså som vokste op, så ville hun ikke have Hard Rock som stamme. Det vil hun ikke. Nej. Det er nok, fordi hun er kommet ud inden for hovedbanen en gang, hvor hun har været på studietur herovre, så har hun set Hard Rock lige i nærheden, og så bare tænkt, fuck man, det er med fedt det sted. Ja. Og hun ved ikke engang, at den er flyttet fra Tivoli over til Rådhusplads. Nej, det er rigtigt, du er fuldstændig ret. Ja. Det tror jeg. Og så nummer to ting. Og Jan vidste det heller ikke. Jo, det vidste jeg. Okay. Jo, jeg går forbi der hver dag, når jeg er hjemme på arbejde. Okay. Lyst hår, blå og grå øjne. Nej, eller, det var veninden. Ja. Men lyst hår, Rasmus Brohave. Ja. Lyst hår og blå og grå øjne. Ja. Eller kortbrunt hår og store nødebrune øjne. Hvad er du mest til? Hvor er du henne? Altså, jeg er jo nok mest til langt hår. Ja. Men jeg er også mest til brunt hår. Okay. Så den er lidt en blanding. Okay, så det er faktisk en blanding. Ja. Blå øjne eller brune øjne, det har du ikke nogen præference? Nej, det er okay. Okay, det er også bare de øjne. Bare de øjne, så går det nok. Så går det nok. Ja. Vil du tage det næste, Jan? Ja. Kapitel 2. YouTube-fyren. Så er det nu, Ras. Ja. Drengene sætter sig ned og griner på en fjort måde. De er faktisk ret pæne, men i det, jeg tænker, det kommer vores bestilling. Alberte visker til mig. Ham fyren, der sidder der, det er Rasmus Brohave. Ham fyren, jeg viste dig fra YouTube, siger hun helt glad og begejstret. Anna glor også diskret og forelsket på dem. Okay, visker jeg tilbage. Da jeg ikke rigtig kender ham eller hans YouTube-venner. Fyren er ret lav, men stadig højere end mig. Han er flot. Han har brun, krøllet hår og et sødt smil. Det kom på Fyns den sidste der. Ja, brun, krøllet hår og et sødt smil. Jamen, hun har jo helt ret. Jeg kan også kunne bekræfte det rigtigt. Oh, tak. Vi kan jo se Rasmus nu. Lidt mere sådan solstrejf i dit hår nu. Ja, men det er lyset. Ja. Lyset. Det er meget, meget brun. Okay. Drengene kigger i retningen også. Hey, shababs, siger en høj, mørk fyr. Ja, det må jo så være Armin. Det må være Armin. Det må være Armin. Han er det. Også han er en influencer. Det er jo sjovt, det er jo ikke sikkert, at der er folk, der faktisk sådan overhovedet kender til influencers, af dem, der ligesom lytter. Det håber jeg, det går ud fra. Altså. Altså, man har i hvert fald boet under en sten sammen. Jeg har jo faktisk været på Hard Rock med Armin. Har du det? Ja, det har jeg. Så han er, altså, hun er ikke helt forkert på det. Nej, okay. Men det er ikke, fordi det er et stamsted, som hun har det, samme. Jamen, jeg tror også, i historien her, det er det første gang, I er der. Fordi hvis de har været der hver dag. Ja, og det er hendes stamsted, klar. Ja. Jamen, det må være noget med, at det kan jo faktisk godt være, at det her, det bunder i en reel oplevelse, hvor hun har set jer. Ja. Måske. Og måske forfulgt dig hen over et par måneder. Der synes jeg, det bliver lidt ubehageligt, faktisk, på en eller anden måde. Ja. Jamen, men der er jo tre fyre, så hvem er den tredje? Det kan vi jo så bekræfte, om det er en rigtig situation. Ja. Pigerne griner, men jeg forstod ikke det sjove. Drengen, der åbenbart hedder Rasmus, der sidder ved siden af den høje, mørke dreng, siger... Bare rolig. Til mig. Han kan åbenbart mærke, at jeg blev lidt skræmt. Jeg hedder Rasmus. Det er Anders og Armin. Anders, det må så IQ. Det må være IQ, ja. Ja. Siger han og peger på drengene. Okay, siger jeg og smiler. Akavet og falsk. Anna er faldet i snak med de andre drenge, og Rasmus sidder bare og kigger på mig. Er det sådan, du gør? Er det din måde, sådan ligesom også, når du møder en pige, bare, så sidder du bare til at klubbe? Man sidder bare og kigger og venter på, at hun snakker. Jeg prøver ligesom at få en samtale i gang. Så hun er ved siden af nu. Okay. Du passer det. Du kan ikke mærke dig selv i det? Nej, det kan jeg ikke.
Det er virkelig akavet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg kender jo ikke nogen af dem. Hvad hedder du? Spørger han sødt og stadig meget smilende. Jeg hedder Emilie, siger jeg hurtigt og tager en slurk i min kaffe. Emilie, det er et flot navn, siger han. De andre drenge retter. Smooth move. Ja, rigtig. Det er en stærk åbner, Rasmus. Ja, det er et rigtig godt kompliment at komme med. De andre drenge retter blikket mod ham. Nå, Ralle, er du ved at score damer, siger en lysere dreng. Jeg mener, han hedder Anders. Ja. Han rødmer. Der kommer et meget akavet stemning. Jeg rødmede også. Resten af caféturen gik med små, hurtige spørgsmål til de andre. Vi fandt ud af, at vi alle skal til Roskilde Festival, så det er jo godt. Så står der i parentes. Ærligt håber jeg, at jeg ikke møder dem. Vi tog hjem til mig efter caféturen og hyggede. Så jeg kom med hende hjem allerede der? Nej, ja. Eller var det veninderne? Nej, jeg tror, måske det er veninderne, der bare stikker hjem. Det er ikke altså en rolig Rasmus Ro. Keep it in your pants. Ja. Det føler jo, det er en virkelig historie. Ja. Og så. Ja. Kapitel 3. Pigesnak. Da vi kommer hjem, finder jeg noget lækkert frem. Selvom klokken kun er 14. Det kan man godt. Selvom, jeg kan altså, godt spise slik, godt snack med på dagen. Det er fint. Synes I ikke bare, de var søde, siger Anna, da jeg kommer ind på værelset. Anna er lidt en drengeelsker. Hun har haft flere kærester, end jeg kan tælle til. Og hun leder altid efter nye venner. Hun har flere kærester, end jeg kan tælle til. Ja, det er ret hissigt. Altså, jeg kan tælle til. Altså, jeg kan tælle ret højt. Altså til flere 10.000-100.000, hvis det skulle være. Hun må være sådan 3 år gammel, måske. De kan kun sådan. Når ja, det hvis hun er 3 år gammel, så. Sådan. Og der skifter man også kærester hele tiden. Ja, der er man kærester præcis. I 2 dage. Ja, det. Ja, efter 12, der giver jeg op, der ved jeg ikke. Jeg synes, Armin var helt vildt sød. Hvis ikke jeg havde haft en kæreste, var han måske en mulighed, siger Alberte. Hun har haft en kæreste i 9 måneder nu. Han er skolens ultimative charmetrol, og alle misunder hende. Ikke mig. Pigerne kigger derefter over på mig. Hvad med dig, Emilie? Ja, hvad med Rasmus, siger Alberte. Jeg skal ikke have nogen kæreste. Og vi møder dem aldrig igen, siger jeg. Og pigerne kigger skuffet på mig. Hun er irriterende. Ja, det, er sådan, det her det kommer aldrig til at ske igen. Nej. Det skulle I have rykket på, da vi var på caféen. Ja, det er for sent nu. Godt mærke. Det tog, det er sejligt. Måske møder vi dem. Jeg fik nemlig Anders' nummer, siger Anne med et glimt i øjet. Du er simpelthen for meget, siger jeg og kaster en pude på hende. Fedt. Skriv dog til ham, siger Alberte. Lidt efter. Okay. Nej, hvad skal jeg dog skrive, siger hun sukkende. Hvorfor da? Det er fedt, hun svarer på et spørgsmål, som lige er blevet stillet. Ja, men der har alligevel lige været sådan en pause. Ja, der er lige lidt efter. Der har været en sekund, hvor folk lige har siddet sådan. Hvad skal jeg skrive? Ja, nej, hvad skal jeg skrive? Ja, siger hun sukkende. Skriv noget med Roskilde, siger Alberte. Jeg sidder egentlig bare og glor på dem, mens de er i drengemood. Det er bare så typisk mine veninder. Så har jeg skrevet til ham, siger Anna fnisende. Anna, jeg troede, du kunne lide min bror, siger jeg for at gøre hende usikker. Jeg elsker at drille hende, Anna med fyre. Hun er vild med, undskyld. Ikke mere. Nu er jeg vild med Anders, siger hun begejstret. Der er virkelig ingen som Anna. Nej, okay. Nej. De satte sig efter at bo i Dream City ligesom os, læser Alberte op fra Annas telefon. Okay, siger jeg, uden egentlig at lyde interesseret. Rasmus er ikke noget for mig. Det er ingen af de drenge. Eller er de? Eller er de? Ja. Dream City, er det der med alle de der folk på Roskilde bygger alle de der vilde ja, camps? Præcis. Ja, ja. Nå, er det? Ja, det ved jeg. Jamen, jeg ved det ikke. Altså, på trods det er af, der er totalt smadret. Ja, på trods af, at jeg altså, hvert år er 14 dage på Roskilde Festival, så ved jeg ekstremt lidt om, hvad der foregår uden ude på pladsen. Uden på pladsen. Altså, jeg bevæger mig. Det er der, de bygger de der kæmpe store, hvor der er sådan noget skumfest. Det er det eneste, jeg kan huske fra, jeg har været der. Nå. Der var skumfest. Ja. Det kan være, det bliver en faktor senere. Ja. Rasmus står og danser op og ned af en lidt ældre fyr til en skumfest. Han siger, han hedder Jannik. Oh shit. Fuck. Okay. Nå, ja. Hvad hedder det? Nu det er jo ligesom Anders, eller IQ, der ligesom er primus motor på det her scoren. Det er ham, der skal score. Skal du have et spørgsmål? Ja. Ja, nu stiller jeg selvfølgelig spørgsmål på hans vegne. Ja. Men det, den tror jeg måske, den er god nok. Det kunne jeg godt forestille mig. Ja. Så indtil videre, så hun er ved siden af på dig. Hun har ikke kunne pakke det mysterie op, som er Rasmus Frohave. Hun er ikke der, hvor hun vil skrive en fanfiction om mig nu, nej. Tror jeg. Nej. Det er også det har mest været Anders, der har været på tale. Ja. Lad os håbe, at det ender sig. Kapitel 4. Søde! Nu er der kun én dag til, at jeg skal på Roskilde. Beep, siger min telefon. Jeg tjekker ukendt nummer. Og så står der ukendt nummer nedenunder. Ja. Og det er en regiting til os. Ja, ukendt nummer. Hej Emilie. Glæder mig til at se dig på Roskilde. Hilsen Rasmus. Parentes.
fra caféen, parentes slut. Hehe, sjovt, han tror, jeg ikke kan huske ham. Hvor har han mit nummer fra? Anna. Hej Rasmus, jeg kan godt huske dig. Ja, vi ses jo nok, skriver jeg. Okay, hun er kostbar. Ja, du skal kæmpe lidt for det. Så. Ja. Jeg får sommerfugle i maven. Aner ikke hvorfor. Jeg er jo ikke vild med ham. Jeg kender ham jo nærmest ikke. Se søde. Oh my god, skrev han lige søde til mig. Han mener det nok kun som ven, tænker jeg. Ja, helt sikkert. Det er fiktionelle, det er fiktionelle udgave. Nej, det er bare helt sikkert det, han er ude på. Det er at få en ny ven. Men det er jo meget fint, at hun skaber lidt spænding. Ja, hun holder hele situationen. Ja. Ja. I stedet for, hun bare går full blown på lige med det samme. Ja, så kommer du ikke forbi. Jeg sender en vogn. Jeg føler jo lidt det her, det er som om, at jeg har været rigtig fuld, mens jeg skulle score ind, og så ikke kan huske dagen efter, hvordan det er gået. Og så nu får jeg ligesom hele fortællingen. Men alligevel ringer jeg til Anna og Alberte, som begge reagerede som forventet. Oh my god, Emilie, han er bare totalt vild med dig. Fuck, hvor sødt. Og ej, I passer også bare helt vildt godt til hinanden. Baseret på en halv time på Hard Rock Café. Så er I bare sådan. I er bare soulmates. Jeg søger på... Nej, en times tid efter, han har skrevet til mig, vælger jeg at stalke ham. Jeg søger på Rasmus Brohave. En masse søde billeder af ham dukker op. Ej, hvor er han sød. Nej, Emilie, du kender ham knap nok, siger jeg til mig selv. Jeg ser et billede fra YouTube. Jeg følger et link og ser hans YouTube-videoer. 3 timer senere. Jeg kigger på uret. Wow, er klokken allerede så meget, tænker jeg. Jeg har brugt 3 timer på at se hans videoer. Gud, hvor er han sød. Er det eneste, jeg har tænkt de sidste 3 timer. Jeg glæder mig helt vildt til Roskilde nu. Oh. Sådan. Nu er den halvt inden. Det er den sgu næsten. Ja. Det skal du bare skrive fra nu af på alle, hvis du har Tinder og sådan noget. Bare skriv, gå ind og se min video i 3 timer. Så kan du skrive til mig senere. Ja. Jamen, hold da, det er også mange gode videoer, du har liggende. Jeg kan vide, hvad for nogle af dine videoer, tror du, der vil kunne score bedst? Er det min nye røde kasket? Det er en klassiker, jo. Det er en klassiker. Nu ved jeg, dem, der lytter med, sikkert ikke, hvad du mener. Men, nej. En video, jeg lavede, der ikke var særlig gammel. Og jeg pakker en kasket op. Og jeg havde fået den gratis. Jeg ved ikke, hvad der er, hvis jeg skal score. Nej. Jeg tænker, det er noget af det, hvor du er ude at rejse. Ja, og se det er rigtigt, tror jeg. Der er jo sådan en eksotisk type, der... Ja, noget af dit rejsemateriale, som jeg i øvrigt kan anbefale. Også du er UNICEF-ambassadør. Det må også... Åh ja, der er også lidt med, at man er god mod andre. Ja, det er det. Ja. Vidste du godt, at jeg er... Ja, nu får vi til Rasmus til at lyde ligesom om, at han er kalkulerende. Nu. Det lyder faktisk som om, at jeg kun er ambassadør. Altså det der ambassadør, det er sådan... Ja, er der meget fisk i det der UNICEF? Jamen, det er jo selvfølgelig karakteren. Ja. Rasmus Brohave. Ja. 100. Yes, det næste kapitel. Here I come. Den kan gå mange veje. Ja, det kan den nok. Så det er i dag, vi skal afsted til Roskilde. Jeg snakkede med Rasmus i går aftes. Vi snakkede vildt godt sammen. Han blev ved med at give mig komplimenter og smile sødt til mig. Hvordan smiler han sødt til hende over telefonen? Jeg skulle sige, at jeg snakkede med Rasmus i går aftes. Ja. Var det ikke først i dag? De må have set hinanden. Vi har facetimet. Ja, det er nok det. Måske snappet. Han blev med at smile sødt til snappet, mig. Lige nu sidder jeg og fantaserer om ham og hans søde stemme. Jeg gik faktisk fra at hade ham. I hvert fald synes jeg, han var mærkelig. Til at synes, han er sød, men kun som ven. Helt sikkert. Emilie. Nej, vi var venner. Jeg kan sagtens holde i buksen. Han har sikkert allerede en kæreste, når jeg tænker, inden jeg bliver afbrudt af Alberte. Hallo Emilie, vi skal afsted nu, siger hun glad. Roskilde Festival starter! Vi kan vente mere. Jeg rejser mig hurtigt op og tager min taske på ryggen. Og der går vi alle tre med spejdertasker på vej til stationen til Roskilde. Okay. Så de er alle sammen spejder. De er spejder, Ras. Ja. Er det noget? Fedt, så længe jeg ikke selv skal med ud i skoven. Men skal jeg læse et tændt, så det er bare sådan, hvad så? Er det noget? Hvad er det? Ja. Jamen, vi skal også lige... Tænder, hvor du henter. Det er første gang, vi har en læsning. Det er faktisk en, I prøver at sætte mig op med en her, føler jeg. Ja, præcis. Det er et meget langt... Og her kommer hun. Det er min søster. Det er bare til sjov, fordi hun er her i lokalet. Da vi når stationen, stiger vi ind i toget. Det er spændende sætning. Jeg sidder og hører musik, da jeg pludselig får en besked. Det er Rasmus. Jeg smiler indeni. Rasmus SMS. Vi er på vej. Hvad med jer? Vi sidder i toget nu. Glæder mig til at se dig, smiley face. Skriver jeg og afventer svar. Det kom hurtigt.
Ilm, det bliver fedt at se dig igen. Min kæreste kommer også. Åh, oh, Rasmus! Jeg har en kæreste! Ja. Ja. Skriver du Ilm? Ja, jeg skriver det nogle gange til sådan mine tætteste venner, fordi ja. Jeg orker sgu ikke at skrive i lige måde. Okay. Men jeg, skulle, meget godt jeg kunne aldrig finde på at skrive det, hvis jeg skulle score. Nej, Ilm. Ilm. Ja. Jeg synes, du er sød. Jeg er ret travlt. Ilm. Jeg er ret travlt. Der stopper jeg lige op. What? Jeg vidste bare. Hver gang der er en fyr, jeg synes, der er sød, så er han optaget. Hvad skal man lige svare til det? M skriver. Okay. Glæder mig til at møde hende, skriver jeg. Mega kikset. Men det er vel også lige meget, hvis vi alligevel ikke skal være noget for hinanden. Rasmus skriver lige efter igen. Ej, det var for sjov. Jeg har ikke nogen kæreste. Sry. Det var Anders, der fik mig til det. For at se din reaktion. Vi ses, smukke. Åh, yes. Så er der måske stadig en chance. Jeg viser beskeden til pigerne, og de begynder totalt at vine. Åh, Emilie, skriger de. Hvad skal jeg skrive tilbage, spørger jeg. Skriv OMG. Blev helt bange, hjerte. Og så, vi ses søde, blinkesmiley, siger Anna. Hvorfor siger hun der nogle weird ting? Skriv OMG, jeg bliver helt bange, hjerte. Og så, vi ses søde, blinkesmiley. Det er oplagt, siger Anna. Hun prøver også at vise emojierne med hænderne imens. Det ser ret sjovt ud. Og både mig og Alberti er døde af grin. Men det var nu en ret god idé. OMG blev helt bange, hjerte. Vi ses søde. Det her bliver en vild god festival. Der siger hun jo faktisk i den sætning, jeg vil score dig. Ja, det gør hun faktisk. Fordi hun siger, og jeg blev helt bange. Ja. Det var godt, du ikke har en kæreste. Ja, præcis. Ja, men altså, jeg synes også, at hun går fra sådan, ej, vi bare være venner og sådan noget, til lige pludselig bare hoppe mega meget med på vognen. Ja, jeg blev helt bange for dig, kæreste. Jeg må sige, at det er et rimelig sweet move, lader det til, fordi hun var mega sådan, vi skal være venner inden, og så laver du det der, jeg har en kæreste, og så er hun sådan, okay, nu kan jeg godt se. Nu fandt jeg hun ikke forsyret. Ja. Fucking sweet move, Rasmus. Ja, det er godt lavet. What in point. Godt scoret. Godt scoret. Jeg tænkte, at du måske kunne læse det næste kapitel, hvis du har lyst. Ja. Det vil jeg gerne. Fordi at der er du nemlig ikke med. Nej, der er du slet ikke med, og du skal egentlig også lov at læse lidt. Fedt. Kapitel, hvad er det så? 3-4? Ja, 5-6 måske. Jeg ved det, det hedder i hvert fald køen. Vi er nået Roskilde Festival. Vi er kommet lidt før, til pladsen åbner. Så vi sidder egentlig bare og venter på at komme ind. Der er vildt mange mennesker, og jeg kan ikke se Rasmus nogen steder. Men det går nok. Nu skal vi bare være klar til at løbe hen til Dream City. Vi sætter os tilbage på græsset, på en præsending, og spiser chips, som Anders mor har givet os med. Vigtig information. Ja. Godt lige at få etableret, det er Anders mor, der er chipsedealeren. Ja, ja, præcis. Ja, ja. Men hvor har de fået de chips fra? Ja. Anders mor. Ja. Vi har siddet i kø i 3 timer, og jeg har ikke set skyggen af Rasmus Anders. Jeg har ikke set skyggen Anders. Jeg har ikke gået i gymnasiet. Jeg har ikke set skyggen af Rasmus, Anders og Armin. Der er nu 20 minutter til, at teltpladsen åbner. De 3 timer gok stærkt, og vi rykkede meget i køen. Der er kun 20 minutter til. Prøv lige at gok stærkt. Så nu bliver færdig. Folk begynder nemlig at masse sig tættere og tættere mod indgangen. Ja. Der er mega god stemning i køen. Har I prøvet at løbe ind på Roskilde? Undskyld. Nej, jeg har filmet det. Okay, indenfra. Det var faktisk min kameramand, der gik ind og filmede det. Og så stod jeg... Jeg har filmet det. Jeg stod helt bagerst. Ja. Du stod inden i Indre By og greenscreenede det live. Ja. Men han optog til mig, så... Ah, ja. Ja. Der er nu 20 minutter til, at teltpladsen åbner. Nå, den har vi haft. Yes. Der er mega god stemning i køen. Der er musik og glade mennesker. Det eneste, der er skøjet, er, at jeg ikke kan finde Rasmus, og at folk overhaler os. Jeg tror, jeg er vild med ham. Men altså, jeg synes måske, det er lidt hurtigt. Måske vil jeg bare gerne have en kæreste, ligesom Alberte. Når jeg hører om deres forhold, bliver jeg lidt jaloux. De holder filmaftener, de går i biografen, og de tager ud at spise sammen. Det er perfekte forhold. Ja, det er det. Perfekte forhold. Jeg mener, det er jo drømme. Det er jo drømmeforhold for enhver. Måske er jeg bare desperat. Jeg bliver hurtigt afbrudt af mine tanker. Der er 2 min til, at de åbner, råber Anna til mig. Jeg rejser mig fra præsendingen, jeg sidder på, og gør klar med mine ting. Jeg har ikke nogen anelse om 2 minutter, det er sådan et ordentligt tidspunkt at rejse op og begynde at praktisere. Nej, jeg har lyst til at sige noget. Ja. Jeg tror, nå, det er rigtigt, på den måde. Ja, helt sikkert. 3, 2, 1 tæller vagterne ned, og et klæde falder ned. Derefter strømmer flere 1.000 mennesker ind på pladsen, og hen til de forskellige camps. Jeg er den af os med bedst kondi, så jeg løber i forvejen hen mod Dream City.
Skal man skynde sig hen til Dream City? Det skal man da ikke. Altså, jo. Dream City, er det ikke sådan et sted, hvor man har reserveret klasser i forvejen? Så jeg husker det for nogle år siden. Der var det sådan, at der var Dream City, og så var der sådan et ret stort campingområde om bagved. Okay. Som hed C. Hvis ikke jeg husker meget forkert. C, er det ikke bare det der slummy område? Kommer folk ikke bare med deres camps på vogne, og så tipper de dem ligesom af, og så placerer de dem? Er det ikke sådan der? Løber de ind med vogne? Jamen, jeg tror vist nok, at de der sådan helt vildt orkestrerede camps, jo. At det er sådan noget med, at de booker sig ind på Roskilde Festival, for ligesom, at man er sikret. Det er ikke for at tale grimt om Emilia og hendes veninder, men jeg tror ikke, at deres camp er super orkestrerede. Jeg tror, de har den mest suttede camp. Ja. Det er præcis, det er sådan noget, hvor de sidder og tænker på, at Anna har, mor har taget tips med. Præcis, de skal sove, når den præsending de lige Jeg finder en god stor plads til os og sætter mine ting. De andre er lige bag mig. Det tog kun nogle enkelte minutter at sætte vores telt op. Og bum, så er vi sgu på festival. Jeg prøvede at skrive til Rasmus, men han svarede ikke. Desværre. Jeg blev afbrudt igen. Denne gang er to piger. En flot, lav og kort mørkt. Okay, det er mærkeligt. Hvad er hun denne gang er to piger. En flot, lav og kort mørkt hår. Og en med langt, lysebrune, brunt hår og lange ben. Den var svær at læse. Ja. En flot, lav en med kort, mørkt hår og en, med lang, meget langt, lysebrune hår jeg tror, og det, lange det, ben. Jeg tror, det er det, hun mener. Det er en højere end lav. Ja, ja. Det er præcis. Kender I en, der hedder Emilie? Spørger pigen med kort, mørkt hår. Ja, siger Alberte og peger i retningen af mig. Åh, hej, mit navn er Christine, siger pigen og smiler sødt og rækker hånden frem mod mig. Vi giver hånd, og jeg siger mit navn igen, selvom hun jo allerede ved det. Rasmus er forsinket og kommer først i morgen, siger hun. Hvorfor? Er der sket noget? Spørger jeg lidt nervøst. Armin, hvis du kender ham, han har slået foden, og Rasmus sørger sig for, at han kan komme hjem. Ja, det var vist det, siger Christine. Jeg tror, vi er færdige i Christine Slot. Ja, men det, tror jeg også. Ja? Ja, spændende koncept med, at... at på Roskilde Festival, så lige efter, at de har fået campen op at stå, og sender man lige en, så sender man lige en ambassadør hen. Ja, ja. Også fordi... Hun kommer, er der nogen herude, der hedder Emilie? Altså, det er fandme heldigt. Hele Roskilde. Ja, det er fandme at finde en nål i en høstak. Også fordi, det lyder som om, jeg ikke er på festival endnu, så jeg har altså skrevet til Christine, vil du lige finde en, der hedder Emilie? Gider du gå ud midt i, at folk er i gang med at slå deres camps op, og finde en, der hedder Emilie, som jeg kender? I stedet for bare at skrive til Emilie, jeg kommer først i morgen. Ja, det er netop, hvis ikke til det. Ellers er man ikke sikker på, at beskeden er. Nej, men altså, det er jo fordi, du er så opslugt af at hjælpe Armin, der har slået sin fod. Det men det er også fordi, jeg kan ikke lide, hun siger, Armin, hvis du kender ham, han har slået foden, og Rasmus sørger sig for, han kan komme hjem. Det er jo fedt nok. Altså, det er jo mega nice af dig. Men så bagefter så siger hun, ja, det var vist det. Som om, at... Nå, ligesom om, at det var en løgnhistorie. Åh, okay. Ja, det var vist sådan, vi blev enige om historien. Det kan faktisk være, jeg lige om lidt bare ligger sammen med Christine, og så er det noget, hun har fyret af. Nå, det finder vi ud af. Okay, nå, det var da sødt af ham, siger Anna. Typisk Anna-replik. Ja. Kunne I godt tænke jer at få en gratis øl over ved os? Spørger den. En gratis øl? Altså, hvis der er noget, der ikke er fucking svært at opstøve på Roskilde Festival, så er det en gratis øl ude i campingområdet. Altså, jeg nævner lige, det er en gratis øl, så de ikke bliver i tvivl, så de står og betaler 5 år til os. Det er også sådan, de sidder i deres egen camp. Vi er med over til også at have en gratis øl. Og I har selv øl med, men hvad med en gratis over ved os? Spørger den langt lysebrun håret. Lysebrun håret pige. Helt sikkert gratis øl, råbte Alberte. Okay, det er ikke noget, de selv har i deres klæder. Nej. Okay. Hun elsker gratis ting. Hun bruger mange penge på shopping, og hun har nærmest aldrig nogen penge. Så hun er et grådig, når det gælder gratis ting. Ja. Det står med caps lock. Gratis ting. Gratis ting. Når det kommer til gratis ting. Jeg synes, det er underligt, at hun bruger penge på shopping. Kan man godt sige det? Jeg synes, det er en mærkelig sætning. Ja. Hun bruger mange penge på shopping. Det kan man vel godt, men jeg synes fandme, det lyder mærkeligt. Men ikke kan det være, at hun elsker gratis ting, hvis hun bruger al sin tid på at shoppe? Men det er fordi, så når hun har makset ud... Ja, så kan hun godt kan få... lide parfumeprøver i Matas. Så hun er ude at shoppe, og så kan hun tage gratis ting. Sådan alle sammen på hun én gang. Hun er altid hjemme der om fredagen, hvor der er smagsprøver. Ja, eller kommer tilbage med forskellige hatte på. Kan jeg få... små overskæg. Kan jeg få mere? Hvad mener du med mere? Åh, nej! Okay. Jeg har afsløret. Jeg kører løgn videre. Sådan. Jeg er dement. Men jeg kan stadig godt lide det her. Det er fedt at bare stille sådan, det er fordi jeg er dement. Jeg kan ikke huske, at jeg har været. Kan bare tale det med lidt. Nå, men er det ikke dig, Jan? Det er et nyt kapitel. Jo. Ja. Det nye kapitel hedder, der var han!
Vi går over mod Christine, så den mørkhårede pige. Det irriterer mig, at det ikke bliver talesat, hvem den mørkhårede pige er, ja. Som lige før var lyshåret. Ja. Lysbrunhåret. Ja, lige for rigtigt, men der var jo to piger før. Jamen, den ene er jo Christine, og den anden er en lysbrun, mørkhåret pige med lange ben. Men er Christine så hende, der er flot, lav og kort mørkt hår, eller hende med et langt lysebrunt hår? Det er hende. Christine, det er hende med lyst hår, ja. og så mener de så, og den anden pige, som er mørkhåret, ja. Tror jeg. Ja, ja. Nej. Kender I en, der hedder Emilie, spørger pigen med kort, mørkt hår? Ja. Flot, lav og kort, mørkt hår. Det må være Christine. Christine, hun er ikke særlig høj. Så den anden er en med langt lysebrunt hår, som ikke har noget navn. Men hun har jo ikke kort hår, Christine. Jamen, det har hun måske haft på det tidspunkt, hvor den her blev skrevet, skal du tænke. For jeg tænker, det er 3-4 år. Der var jo, hvor hun havde sådan lidt sådan en page. Det var dengang. Til lytterne derude, Google Christine Slot 2016. Nå, kapitlet hedder, der var han. Vi går over mod Christine, så den mørkhårede pige's camp. Der er vildt mange mennesker, og deres camp består af mindst 7 telte. Hold da, 7 telte. Okay. Hold da kæft. Det er Andres. Han siger, at han allerede har mødt jer, siger Christine og peger i retningen af Anders. Det er Andres. Det er Andres. Og peger i retningen af Anders. Han sidder godt tilbagelænet i en festivalstol med en øl i hånden. Anders øjne lyser op. Ja, vi mødtes i København for et stykke tid siden, siger hun og går direkte over mod Anders og giver ham et kram. Alberte og mig står lidt akavet og kigger os omkring. Ja. Der er ølene, råber den mørkhårede. Gratis ting, gratis øl. Ja, sit jer ned. Rasmus kommer snart, siger Christine. Ja. Og det er meget flink, som lige sådan, ja, bare sit jer ned. Ja, ja. Gratis øl, Rasmus kommer lige om lidt, det er så fint. Det er bare sådan han skal bare lige fra Kolding ind på, og så til Roskilde Festival, ind igennem alle folk, men han er her lige om lidt. Jeg tror, at den person, der skrev det, har måske aldrig nødvendigvis været til Roskilde Festival. Også fordi der stod, et klæde faldt ned. Ja. Ja, det er ikke sådan, at når de står der, så er det bare... Det er jo ikke et cirkusklæde. Når der er sådan to helikopterer, der smider i hver deres inden i kæmpe tæppe. South Nomination. Så løber I! Alle folk. Hun har heller aldrig været i København. Nej. Den café der. Ej, hun er ikke, hendes verden er ikke så stor. Vi hygger os, og jeg er blevet meget hurtigt gode venner med dem alle sammen. Nej, det var da heldigt. Ja, fedt for hende. Jeg fandt ud af, at den mørkhårede pige hedder Louise. Det er Lou Living. Det må være Lou, ja. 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 Ja, der blev italesat, at hun havde lange ben. Ja, det er jo, det har hun. Ja, det er. Ja. Hedder Louise og både Christine, det er så stadig med C lige pludselig. Nu er det til høve. Christine og Louise er YouTuber, ligesom Armin, Anders og Rasmus. Nej. Det er bare en stor YouTube-vennegruppe, vi er kommet ind i. Der er altid det her niveau af, at det er selvfølgelig en fantasiverden, ikke? Altså sådan, det er noget, hun finder på. Men så er det altid sådan... Det, der i virkeligheden knækker de her historier oftest, det er, at man laver sådan nogle sætninger som, jeg blev helt vildt hurtigt venner med dem alle sammen. Eller sådan, fordi det gør, at man tænker, det. Du er ikke sådan en, der gør i virkeligheden. Nej, præcis. Jeg blev bare helt bare venner helt vildt hurtigt. Når vi er inde i din hjerne, så det eneste, der foregår, det er, at du går og bitcher over dine veninder, og de er mega træls. Altså sådan, det er hendes ting, der hun går sådan, min der, hun elsker gratis ting, og er typisk Anna at sige sådan noget. Altså sådan, hun er virkelig sådan. Præcis. Men hun er god til at charmere sig ind på folk. Ja, hun bare det, Så hun kan så score gratis ting til sine venner, som bare elsker det. Nå. Så kommer han jo. Hej, råber en velkendt stemme. Rallemus, råber alle i kor. Er det noget, du bliver kaldt, Rallemus? Rallemus. Jeg bliver kaldt Bromus. Ja, Bromus, ja. Ikke Rallemus. Nej. Så der igen er hun... Start derude. Ja. Stop. Rallemus, råber alle i kor. Jeg vender mig om, og der var han smuk som sidst, jeg så ham. En Adonis. Ja. Sten ned fra solen. Han kigger direkte i min retning og går over og giver mig et kram. Hej, undskyld, det tog så lang tid, siger han og går over imod de andre i kampen. Derefter sætter han sig ned ved siden af mig. Jeg bliver helt generet og smiler roligt til ham. Det er dejligt at se dig igen, siger han sødt og smiler. Haha. Griner jeg akavet. Ilm, siger jeg bagefter. Ilm. Ja. Slået ned. Rasmus og mig går på festivalpladsen. Han er super og sød og nem at snakke med. Super og sød? Og nem at snakke med. Skal vi ikke få noget mad? Spørger han. Jo. Vi går hen mod et pizzatelt. Rasmus går i gang med at bestille, da en mand bag mig begynder at rave på mig. Jeg vender mig hurtigt og chokeret om. Gud, en lækker tøs. Har du set hende, Rune? Siger manden slæsk og kigger ned af min krop. Jeg er fuldstændig i chok og står bare helt stille. Han begynder at rave videre på mig og tager mig helt ind til sig.
Jeg elsker det der med, at hun... Det er fordi, det er hende selv, der skriver det, så hun bare sådan... Folk, de kan bare ikke holde fingrene fra mig. Ja, det er selvfølgelig. Hun er bare så sexy. Bare sådan lidt almindelig grå mus-type, og folk, de bare vender sig op på hele Roskilde Festival bare. Ja. Yes. Rasmus har ikke hørt, hvad der er sket op der først nu, at manden står og rager på mig. Du skal lade pigen være, råber Rasmus og tager fat i min hånd og prøver at trække mig med. Nå, der kommer den lille bøsserøver og redder prinsessen, hva', siger han, og klemmer mig længere ind mod ham. Jeg er mega bange, man kan ikke bevæge mig. Rasmus skubber til manden, men desværre var de to mod en. Manden slipper mig, og ham og hans ven, Rune, går over mod Rasmus. Hans ven, Rune. Går over mod Rasmus og smadrer deres knytnæver ind i hovedet på Rasmus. Nej. Altså, jeg kan sige nu, at den her historie, den er fake. Nå, okay, det er fake. Det er først nu, at det ligesom går op for mig, det passer. Det er ikke sket, det her. Du har været lidt i tvivl om, kunne der være noget? Ja. Det er fedt, at de smadrer deres knytnæve ind i hovedet på dig. Ja. Så må de. Ja, det er sådan ligesom om, at deres knytnæve er ind i munden. Er et våben. Ja. Altså, det er noget, de holder. Ja. Smadrer dem ind i hovedet på dig. Jeg løber over med dem og træder imellem dem, men ender med selv at blive slået. Jeg falder ned på jorden. Ud af øjenkrogen kan jeg se, at folk begynder at komme nærmere, og de får skilt drengene fra Rasmus. Redningsfolkene kommer over mod mig og lægger mig på en borg, hvor de derefter... Redningsfolkene kommer over mod mig og lægger mig på en borg, hvor de derefter får mig og Rasmus ind i et telt, hvor vi får noget hjælp. Sådan. Okay. Vi er sikkerhed nu. Yes. Pizzatelt. Ja, pizzatelt. Det er et fedt udtryk. Ja, skår, der kommer han går i pizzatelt. Og så over i redningsteltet. Eller hvad? Jeg tror, hende her, hun har måske været på Borghavne Festival. Det er sådan hendes peak for festival. Ja, ja altså, og der har de måske kan jeg godt forestille mig, at der var noget, der hedder pizzatelt. Det kunne godt være, ja. Rasmus, nu er det jo sådan, at nu jeg ved jo en del om dig. Ja. Det lyder du er der, der har skrevet det her? Nej. Men vi kender jo hinanden i forvejen, og jeg ved jo, at du er... lidt af en superallergiker. Ja. Festivalpizza. Kan du spise det, uden at få dårlig mave? Nej. Jeg får tyfus af det. Nå, ja. Festivalpizza. Ja, det var sådan, jeg fik. Nej, det kan jeg ikke tåle. Det vil jeg nok godt kunne. Nå, okay. Hvis der er peberfrugt på, så skal jeg ikke have det. Nej, okay. Men ellers, så tror jeg, det er god. Okay. Ja. Så en ganske almindelig plain pepperoni cheese slice. Ja, pep med dress. Jeg tror, det er det, der bliver serveret i pizza. Det tror jeg faktisk lige præcis, det er. Så på festival, der kan man godt... Vil du tage den næste? Har du lyst til det? Ja, vil du tage den rest? Jeg kan tro. Næste kapitel hedder Min Redningsmand. Jeg håber, det er mig. Rasmus' redningsmand. Efter vi har fået renset nogle sår og blevet tjekket for hjernerystelse OSV. Eller, det vil sige, at Rasmus bliver tjekket. Jeg fik bare en flænge i øjenbrynet. Men det ser slemmere ud med Rasmus. Stakkels ham. Det lyder lidt ligesom om, at det hun siger, det er, at når de kommer ned i samariteltet, så bliver du tjekket, og hun får en flænge i øjenbrynet. Ja. Jeg fik bare en flænge. Rasmus blev tjekket, jeg fik bare en flænge i øjenbrynet. Det er rigtigt. Jeg fik bare en flænge i øjenbrynet. Kak. Hun havde ligesom ikke fået nok. Kæft, hvor er hun lækker. Ja. Det virker, som om hun har banket ham. Ja. Vi bliver nødt til at lige nulstille her. Han har det fint, men jeg vil råde jer... Han har det fint, men jeg vil råde jer to til at slappe lidt af i jeres telt, i stedet for at komme op og slås igen, siger en sød kvinde, som har efterkigget vores sår. Rasmus rejser sig op roligt. Det er en underlig ting at antage, at det er det, der er sket, at I kommer til at komme op og slås ind i jeres telt. Nej, det er det, jamen, hun gør. Jeg tror, det hun siger, det er... Nå, I skal ikke knalde så hårdt. Nej, jeg tror, at de har fortalt ned i samaritellet, at de er kommet op og slås. Okay. Og så siger hun... at I skal slappe af i jeres telt, i stedet for at rende rundt ud på festivalpladsen og komme op og slås. Okay. Men jeg kan godt se, den måde, den er skrevet på, det er, I skal ikke ligge og slås ind i jeres telt. Nej, det er fordi, jeg tror, der står, men jeg vil råde jer to til at slappe lidt af. I stedet for at slås ind i telt. Ja, på selv. Ja. Det lyder måske lidt absurd, det her, men jeg vil jo faktisk sige, det er godt for vores forhold, at det her det er sket. For nu har vi lige pludselig noget historie sammen. Ja, præcis. Ja. Ja, nu er vi tætte. Det havde ikke nu giver det lidt mere mening. Ja. Ja. Sådan 10%. Præcis. Rasmus rejser sig roligt op. Okay, det her var ikke lige det, jeg havde forestillet mig skulle ske, siger han. Jeg griner. Kom, lad os ligge os lidt i teltet, siger jeg, og går ud af det hvide telt, som vi har været i et stykke tid. Da vi er kommet over til Rasmus' telt, ligger han sig ind. Jeg henter det mad, vi aldrig fik, siger jeg. Pas på dig selv, siger han. Det er virkelig mærkeligt, når det er mig selv, der siger. Pas på dig selv, siger han. Jeg kigger på ham. Ja, det var du også god til, min redningsmand, griner jeg. Den var svær, når der kunne komme her. Ja, det var du også god til, min redningsmand, griner jeg. Jeg går over mod pizzateltet og får heldigvis det mad, vi allerede havde købt igen.
Heldigvis. Den må virkelig være blevet kold, den... præcis. Det var fedt, så man kom sådan... tilbage med flækket øjenbryn og sådan. Ja, så... kan jeg godt få den pizza, vi havde bestilt for tidligere? Vi havde nummer 27, sådan, de kører ja, vi har stillet den lige her. Men også det der med, at de sådan har fået... Altså, jeg forestiller mig en situation, hvor de måske lige når at få deres mad, og så vender sig om, og så bare bliver banket. Ja, sådan ja, med adresse lige i hovedet. Ja, ja præcis. Ja. Med adresse ud over det hele. Så kommer hun op en halv time senere, ja, og sådan henter den der slice, de har samlet op fra gulvet. Den er lige her, ja. Uden peberfrugt. Derefter går jeg tilbage mod teltet. Vi sidder i mange timer og snakker og spiser pizza. Det er en virkelig stor pizza. Ja, præcis. Mange timevis. Timevis sidder vi og spiser pizza. Du, det er fordi, man skulle have det der jord af. Der du er virkelig sød, Rasmus, siger jeg og smiler. Du redde mig, siger jeg igen. Du var nok ikke død, men ja, lad os sige det, griner han. Jeg er vild med dig, Emilie, siger han. Jeg smiler og læner mig frem og kysser ham blidt på munden. Han kysser igen. Oh, det er faktisk hende, der sealer the deal. Ja, det er det. Det er det faktisk. Ja, ja. Hun bryder ligesom lige tavsheden. Det er også dig, der siger, at du siger, ja, ja, du var nok ikke død, men lad os sige det. Ja. Og så griner du. Og så er det også dig, der har den næste sætning faktisk. Så ja. Du siger, du var nok ikke død, men ja, lad os sige det. Jeg er vild med dig, Emilie. de kommer faktisk lige ud igen. Ja. For lige at afbrudt dig selv for at... Jeg synes faktisk, der er et eller andet meget fint i det der med, at hun siger, at hun kysser ham, og så at han kysser igen. Ja. Det er det for lige indtil at tænke, det er lige lidt sødt. Okay, det var den begge to, der ville. Ja, ja, præcis. Okay, næste billede, det hedder Fame. Der har jeg mange replikker. Ja. Godmorgen, søde, siger Rasmus. Hvor lang tid har du ligget og kigget på mig, spørger jeg og griner. Hvad? Et par timer? Griner han. Du ser så sød, når du sover, siger han og smiler til mig. Vi rejser os og går ud af teltet. Jeg skal faktisk filme en video i dag. Er du sikker på det? Har du det godt? Nå, Emilie, du bekymrer dig for mig, siger han og kysser mig. Jeg har det fint. Jeg har det fint. Og jeg skal bare Jeg har det fint. Jeg har det fint. Er du okay, Rasmus? Jeg har det fint. Jeg har det 100 sådan helt kører bare det. Jeg skal bare lige sove lidt. Og jeg skal bare have filmet den her video. Okay, kan jeg hjælpe? Spørger jeg. Jeg mangler faktisk en til at filme. Super, siger jeg og kysser ham. Det er fedt. Sådan. Ja, jeg mangler faktisk en til at filme. Det er faktisk ret fedt. Super, siger jeg og kysser ham og går derefter ind i teltet og finder min taske. Rasmus telt ligger lidt væk fra de andres camp. Hej så, råber Rasmus til alle de morgentrætte YouTubere. Hej, råber de tilbage. Hvad, Rasmus, så fik du sgu scoret hende alligevel, siger Anders med Anna på skydet. Ja, siger han og smiler til mig. Jeg griner stille. Ved du, og smiler til mig. Vender dig om. Ja! Se hende! Succes! Hvad har du dog lavet? Spørger Christine og peger på Rasmus sår på kinden. Jeg var op og slås, siger han roligt. What? Griner Christine og de andre. Hvorfor? Bryder Albert ind. Vi skulle have noget aftensmad, så begyndte nogle klamme fyre at rave på mig, siger jeg stift. What? Siger Anders. What? Hvordan siger Anders what? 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 Ja, siger Anders. Er du okay? Spørger Anna. Ja, ja. Rasmus var min redningsmand, siger jeg og kigger på Rasmus, der griner lidt. Ja! Shit, mand. Er I okay? Spørger Louise. Ja, det er fint. Vi skal filme nu, siger jeg så. Ja. Vi er her jo kun, fordi vi fik turen sponsoreret. Hashtag reklame. Ej. Ja. Haha, Fame var, siger jeg og bryder ud i grin. Fuck, hvor er det fedt, at hende, der har skrevet det, hun er alligevel sådan, de er kun på festival, hvis de kan få det hele betalt. Vi betaler fandme ikke for det. Nej, men så skylder han altså også en video. Ja, så skal han lige. Vi er jo kun, fordi vi fik turen sponsoreret. Sådan står jeg sådan, et stammesamfund af YouTuber. Husk, vi er her kun, fordi vi får ting sponsoreret. Lav video, selvom vi har hjernerystelse. Jeg skylder en video. Det skylder vi Roskilde. Ja. Yes. Kærester hedder det næste kapitel. Kærester? Ja. Efter vi har filmet videoer til hans YouTube-kanal, går vi sammen tilbage til campen, hvor de alle sammen er. Filmet videoer til hans YouTube-kanal, og nogen, der ikke var til hans YouTube-kanal. Så er der filmet videoer, siger Rasmus. Har Rasmus nogensinde sagt det i sit liv? Så er der filmet videoer. Ja, ja. Er nogensinde kommet ind i et rum, og så sagt, så er der filmet videoer. Det tror jeg ikke, Nej. Du har heller ikke sådan sat dig, når du lige var blevet færdig,
Så sat dig tilbage, læn dig tilbage i din, i din stol. Ja. Så er der filmet video. Fantastisk. Kom og tag en øl, råber Louise tilbage. Nej, jeg tror, vi går over og hører noget musik, ikke? Siger han og kigger på mig. Jeg nikker, og vi vinker til de andre og går hen mod pladsen, uden at sige et ord. Vinker bare for svimmer. Hej, hej. Vi kan bare sidde her. Siger Rasmus og peger på en bænk, lidt væk fra orange scenen. Ja, det er fint, siger jeg. Du er virkelig smuk, siger han. Jeg rødmer og griner. Stop, siger jeg. Jeg mener det, siger han. Og smiler så meget, at han får smilehuller. Det er ikke mig. Det får jeg ikke. Nej. Nej. Smiler så meget, at han... Du simpelthen skaber... Ja, jeg udvikler det. Jeg udvikler smilehuller. Så meget, at... Siger det så. Er det, der? Det er du også, Rasmus, siger jeg og smiler. Jeg kysser ham, og han kysser mig. Nå. Efter en times tid, hvor vi har siddet og snakket og hørt lidt baggrundsmusik fra orange scene, så går vi tilbage til de andre. Hej, I to turtelduer, siger Anders. Vi griner. Er I så kærester nu, spørger Alberte. Ja, siger Rasmus og kigger på mig. Jeg nikker. Han trækker mig ind til et kys. Gud, var han dejlig. Hvor er du heldig, siger Anna. Hvad mener du med det, siger Anders og kysser Anna. Nå ja, det er jeg jo også, siger hun og griner højt. Jeg griner også. Jeg elsker hende der karakter. Hun er altid med i situationerne. Det er ligegyldigt, hvad der sker. Ja, ja. Sådan. Jamen, jeg griner også der. Det var også sjovt. De andre griner også, og det gør jeg også, fordi jeg forstår også ting. Nu kom der lige lidt for meget kæresteri. Vil I ikke have en øl, spørger Christine. Jo tak, siger vi, og råber og sætter os. Så er der pizza, råber Louise med hænderne fyldt med pizza. Hun har været i pizzatællet. Lou, hun har været oppe og plønner pizza til det. Hun har fyldt hænderne med pizza. Råber Louise med hænderne fyldte med pizza. Det er godt. Med hænderne fyldte med pizza. Med pizza. Ja, yeah, bliver der råbt. Folk, de elsker pizza. Jeg har simpelthen i den her historie mødt min kæreste tre gange. Ja. Og facetimet med hende en gang. Ja. Ja. Og nu er I også blevet kærester. Jeg også sms'en. Ja. Og så har, I også delt den der oplevelse med at slås og sige, at spise pizza i timevis. Og det har måske været nok. Ja. Ja, men når den er der, så er den der. Det er også, det. Altså, jeg synes også, det er fedt, det der med, at de har været oppe for pizza, og så kommer de hjem, og så kommer Louise og har hænderne fyldt med pizza, og så I elsker det. I er bare sådan, yes. Mere pizza. Vi lever af pizza. Gratis eller pizza. Men det kan være, det er en reference til, at Louise-karakteren, altså Lou, i virkeligheden, har sådan en ting med, at hun er meget fanatisk omkring pizza. Okay. Det er hendes livret. Jeg tror, det må være... Det er en reference. Ja. Mm. Jeg elsker pizza. Det er lige gået op for mig nu her, at sådan lidt uden grund egentlig, synes jeg, at Armin er blevet skrevet ud af historien. Han er ikke så meget med, bare. Fordi han har slået, var det foden? Ja. Ja. Ja, han har slået foden, og så er han bare, men sådan lidt, hvorfor? Var det kun for, at Rasmus ikke kunne være der for at komme tilbage senere? Det kan være, at Armin kommer tilbage senere og laver Armin. Åh, det kunne ligne ham. Ja, det kunne ligne ham. Nå. Vil du ikke tage den, Jan? Offentliggørelsen? Jo, yes. Jo, der er okay meget ras i den. Okay, offentliggørelsen. Så. It's you. Oh ja, det er mig. Ja. Skal vi ikke gå tilbage nu? Spørger Rasmus mig. De andre er rimelig fulde. Skal vi gå på pladsen igen? Ja. Folk, de er pissedive. Jo, siger jeg og smiler til ham. Generelt kan jeg ikke lade være med at smile. Det er fedt, du har været kærester i en halv time, og så er du bare allerede super kedelig. Er du fucking kærester kedelig? Folk, de drikker helt vildt. Nej. Skal vi ikke gå hen til orange, men ikke tæt på orange? Skal vi ikke sætte os sådan lidt langt væk, så det er bare baggrundsmusik? Ja. Kunne jeg godt tænke mig. Jo, siger jeg og smiler til ham. Generelt kan jeg ikke lade være med at smile. Jeg har aldrig været mere forelsket i en person, end jeg er nu. Han er så sød. Vi går ind i teltet. Han kysser mig og holder min hånd, lige indtil jeg falder i søvn. Helt sikkert, Ras. Ja. Godt lavet, selvfølgelig. Oh, ja. Hvor er det fedt, vi er kærester. Grib hånden og så bare. Ja. Jeg er så glad for, at vi er kærester, Rasmus. Kan du ikke holde mig i hånden, indtil jeg falder i søvn? Også fordi det er på en af musikdagene. Ja, fordi de kan komme ind på pladsen, så må det være på en af musikken. Ja, ja, ja. Alle de er bare tilbage i lejren. Det kan også være meget fedt ud i Dream City, altså det siger jeg ikke. Men, ja, ja. Men på en musikdag, man bliver ude i campen. Det er fedt at være sådan, folk de er fulde. Skal vi ikke gå ind i teltet og bare lægge os til at sove? Jeg er også derfor, jeg er lidt interesseret i, hvorfor det er, at Rasmus' telt ligger lidt væk fra de andres camp. Ja. Sådan lidt solo. Det er selvfølgelig ret. Ja. Så skulle det være fordi, at vi er i pigernes camp nu, og så går vi hen til... Nej, for vi var jo YouTubernes camp. Ja. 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 Ja, fordi Christine, hun siger jo, at Rasmus kommer lidt senere. Jeg er gået solo, fordi jeg vidste, at vi får en kæreste. Det er meget, ja. Det er sådan en Roskilde-kæreste. Du dropper hende lige, når det er slut. Ja. Ja. Sådan, bare lige hernede, skal jeg bare lige have hende for mig selv. Bare lige have en kæreste. De andre er skide fulde og spiser pizza hele tiden. Det orker jeg ikke. Næste morgen. Kan du lige smile? Siger han. Du skal ikke tage billeder af mig, mens jeg sover,
siger jeg og griner. Jeg åbner øjnene og ser verdens smukkeste fyr. Han har ingen trøje på, men flot morgenhår. Godmorgen, smukke fyr, siger jeg og griner. Jamen, godmorgen, siger han med fynsk accent. Jamen, godmorgen. Yes, da. Jeg har købt morgenmad, siger han og peger på en pose. Der er en sandwich og noget juice, siger han og tager tingene ud af posen. Tak, siger jeg. Du er så sød, siger jeg og kysser hans kind. Vi spiser morgenmaden. I dag skal vi offentliggøre vores forhold, siger han pludselig med en glad. Okay, ja, siger jeg med mad i munden. Ja, jeg holder lige en pause her. Jeg har været på, de to gange, jeg har været på Roskilde, der har jeg vågnet op i teltet 0 gange på den her måde. At man bare sådan ikke har lyst til at bare at komme ud af teltet. Altså det første, man har lyst ja, til. Ja, det er jo sådan en milliard grader varmt. Jeg skal væk, jeg skal væk. Ja. Jeg kan lige blive sådan ud. Jeg har aldrig vågnet sådan. Nej, jeg har slet ikke lagt mærke til, at ham den anden, der sover herinde, han ikke er gået ud af vores luftmadras. Nej, altså, jeg har sådan en idé om den eneste grund til, at man faktisk vågner i teltet om morgenen, det er fordi ens krop går i sådan noget chok noget, fordi man finder ud af, at der er cirka 10 sekunder silt tilbage. Ja. Man har kravlet med hovedet først ned i soveposen og sådan helt ud. Ja. Men i dag, der skal jeres forhold offentliggøres. Det er simpelthen det, det skal. Det bestemmer Rasmus Brohave lige. Ja. Folk skal vide, at du er min. Ja, ja, det siger han faktisk. Og griner og krammer mig. Jeg griner med. Så er der, et billede, som er i historien, som jeg ved ikke, Jan, vil du beskrive? Ja, det vil jeg gerne. Kender du pigen på billedet, Rasmus? Jeg kender pigen på billedet. Det er en veninde fra min efterskole. Ja. Okay. Hedder hun Emilie? Hun hedder Lea. Okay. Vi har ikke været på Roskilde sammen. Okay, så det er simpelthen et fake billede. Det er et fake billede. Ja, det havde håber, jeg også. Det håber jeg, du kunne se. Ja. Skulle jeg lige sige. Okay, nu det her kan vi klippe ud, hvis det er. Er der en risiko for, at det er Lea, der har skrevet det her? Muligvis, men så er det simpelthen bag om min vens ryg, fordi de har været kærester. Nå, okay. Ja, ja. Okay, men det der så er sket, det er, at den person, og der så... Og hun giver aldrig kæresten sådan en Rasmus Brohave kasket på. Nej, det er ikke mit indtryk. Det tror jeg ikke, han går med til. Vil du klappe dit hår mere op? men det billede, det er altså en pige og Rasmus, et fanfoto af en slags, hvor at der så... Det er sådan helt vildt dårligt klippet ud. I er begge to så glade, at I... Lea har ikke noget hår på toppen. Hun har kun et langt nakkehår. Det var for svært at Photoshop, så man bare lige taget håret. Hvis man forestiller sig frisyren Polly fra Snave har, det er faktisk dens Lea, hun har fået. Ja, det er det faktisk, ja. Og så er det sådan en helt ekstremt dårligt photoshoppet ind på et random billede fra Roskilde. Campstil, ikke? Det fede ved det her billede, det er, at man kan se, at det er photoshoppet sygt meget, udover selvfølgelig, at lysene er vildt underligt. Men også, fordi der er sådan en linje, hvor billedet fra Roskilde, det stopper, men hvor jeres billede fortsætter. Vi går ned under jorden. I går under jorden, ja. I går uden for rammen. Ja. I er 3D. I er bare sådan helt... Det er sat med dårligt lavet. Kæft, mand, jeg ringer. Og det der så er, det skulle så forestille, går jeg ud fra, fordi der står snablag Rasmus ovenover, som du hedder på Instagram. Ja. Der står Brohave under. Der er det er mig, der har lavet billedet. Nå, det er dig, der har lavet en fejl. Ja. Ah, okay. Det er snablag Rasmus. Okay, så det er snablag Rasmus Brohave. Ja. Så står der, mig og min nye kæreste Emilie, tag godt imod hende. Ja. Hvor mange likes vil den få, Rasmus, hvis du fik en ny kæreste? Har du nogensinde oplevet, at folk er blevet sure, når du har fået en kæreste? Ja, men altså, nu har jeg kun haft én kæreste hele mit liv. Ja. Så det er... Det, jeg tror, der var nogen, der blev lidt sure. Ja. Men de blev endnu sure på hende, da vi så slog op. Okay. Fordi okay. Altså, så var det jo... Der var jo og så var det beef. Noget, men der var jo ingenting. Nej. Så jeg har oplevet lidt, og jeg er også sådan lidt... Hvad fanden, hvis nu jeg får en kæreste på et tidspunkt? Ja. Hvad gør jeg så? Skal jeg offentliggøre det? Ja. Bliver jeg så mindre populær? Jamen, altså, det er jo en ting, fordi der er mange piger, som synes, at du er skidesød. Ellers ville det her fanfiction jo slet ikke findes, kan man sige. Nej, det er rigtigt. Så, det er også derfor, jeg tillader mig at sige det. Ja. Fordi der er lavet sådan en fanfiction. Ja, men det, jamen, det er også det, fordi altså, det er også, da Take, folk fra Take That fik kærester, og da de gik i opløsning, alle mulige boybands, Backstreet Boys, så er det jo sådan noget med, at kvinder, de... altså, det er en meget voldsom sætning, men de mister forstanden. Det er en underlig verden, fordi det er jo også sådan, at man har jo selvfølgelig... Altså, man er forelsket i et idol, ikke? Og det er også fint nok. Men så har man alligevel et håb om, at man gerne vil være den persons kæreste. Ja. Men man er jo ikke sammen med personen. Nej. Så det, man også ønsker for sit idol, det er, at han lever i ensomhed. Ja, en måde, ikke? Ja, det vil altså, de heller. Sådan, det er jo alternativet til, at hvis man bliver sur over, at de får en kæreste, så er man jo sådan... Mm. Jeg kan godt forstå, at de mest tænker på, så er det ikke mig, der er kæreste. Men, ja. Men det er jo også... Eller at han er alene. Det er jo fordi, du er i gang med at score ham. Heller at han er alene, så er der en mulighed. Ja, præcis. Så heller at han lever i ensomhed. Ja. Helt alene. Og så glemmer de helt det faktum, at
Rasmus nok ikke ville være interesseret i at være sammen med nogen, der egentlig hellere vil have, at han lever i ensomhed, end at være sammen med dem. Synes du var faldet noget. Jeg gider ikke, at en, der helst vil have, at man bare onanerer. Nej, det er stadig ligningen, den er glippet for mig. Nå, sure fans. Ja. Hvem er det? Er det mig? Eller jeg tror, der er en del, Rasmus, i den her. Der er en rigtig lang, rigtig lang replik til jeg mig. Jeg kører den. Ja. Yes. Sure fans. Hvad sker der, spørger Anders, som kom løbende hen mod vores telt. Hvad sker der? Hvad snakker du om? Spørger Rasmus og smiler. Har du allerede offentliggjort jeres forhold? Spørger han nærmest grinende. Okay. Ja. Siger han. Rasmus, dine fans elsker dig på grund af dit udseende. Dine fans er rasende, siger Anders. Hvad snakker du om? Siger Rasmus. Prøv at se, siger Anders, og viser billedets kommentar. What? Siger Rasmus og kigger på Anders. Det er så dumt, Brohave. Som om hun holder særlig længe, siger han. Jeg elsker situationen, hvor at Anders eller IQ, nu, sådan, nu hvor det er sådan, okay, nu er der altså et eller andet galt her, så Brohave! Stop, hvad har du lavet? Ej, Brohave, det kan du altså ikke tillade dig. Så har han nogensinde kaldt dig for Brohave? Det tror jeg ikke. Nej. Nej. Jeg kan bedst lige, at han kommer løbende hen til teltet. Sådan. Ja. Og så står han udenfor sådan, jeg prøver at banke på. Men det er også sådan, at jeg tror måske, hun har sådan en idé om, at hende, der har skrevet det, har nok en idé om, at det er simpelthen hele jeres univers. Ja. Altså alle jer YouTuber, at det sådan er vitterligt det eneste, der foregår i jeres liv. Ja, at Rasmus ville komme levende hen. What, har du offentliggjort det? Har du set dit kommentarfelt? Oh, nej. Har du vedet blikket fra Instagram i 5 minutter, din idiot? det er dumt. Det er så dumt, Brohave. Som om hun holder sig alle længe, siger han. Der bliver jeg ked af det. Hvis jeg ikke betyder mere for ham end det, og han siger ham ikke imod, det er det værste. Jeg rejser mig op og går. Okay, fuck, hun er altså lige ved siden af. Ja, lige ved siden af. Men så Anders bare står, er du sindssyg? Hun holder ikke 5 minutter. Hun ligger jo inde i teltet. Det kan også være, at han mener, at det ikke er sådan, så meget i som, hey Rasmus, det her forhold holder ikke særlig længe. Det kan være, han tænker, Rasmus, dine fans slår hende fucking ihjel. Ja, ja. Hun holder ikke 5 minutter. Men det move, du har lavet der. Du har lagt det der Photoshop i billedet op. Det var fuldstændig amok, det her. Hvorfor tog I ikke bare et billede? Hvorfor har du Photoshoppet det sådan mere mærkeligt? Nå, Rasmus, vil du vinde mig tilbage? Emilie, siger Rasmus. Flot, Anders. Siger Rasmus og løber efter mig. Han river fat i min skulder. Jeg vender om. Ja, altså, jeg ved ikke. Undskyld. Det er underligt selvfølgelig, at du læser en historie om dig selv. Men jeg synes også, det er underligt, at du er i rummet, når jeg laver de her sådan kærlighedsting, ja, på en måde. Jamen, det er sådan, ja. Du kan godt mærke det. Det er sådan, ja. Men det er okay. Siger Rasmus, og løber efter mig. Det er nemlig det, siger Rasmus, og løber efter mig. Så Emilie, hun sådan går væk, men så hun samtidig alvidende fortæller. Ja. Så hun beskriver noget, der sker i en situation, hvor hun egentlig ikke er der. Ja, præcis. Men han løber efter mig, det er jeg helt sikker på. Han river fat i min skulder. Jeg vender mig om. Fuck dig, Rasmus. Du kan få lov at have din YouTube-kanal og alle dine fans helt for dig selv. Tårerne løber ned ad kinderne på mig. Emilie, vent. Jeg elsker dig, siger han. Jeg stopper op og vender mig om. Jeg elsker dig, gentager han. Det mener du jo ikke, siger jeg sur og fyldt med gråd. Han græder også. Jeg elsker dig, og jeg er ligeglad med, hvad de andre tænker. Anders er en idiot, for han aner ikke, hvem jeg elsker, men jeg elsker dig. Jeg løber i armene på ham. Jeg elsker også dig, Rasmus, siger jeg. Sådan står vi i lang tid, indtil Anders kommer hen bag os. Så. Sorry. I elsker virkelig hinanden, siger han. Jeg smiler. Det var dumt. Hey, undskyld, mand. Ja. I elsker virkelig hinanden. Ja, jeg kan se. Jeg kan se. Kan. Jeg kan virkelig se det. Jeg kan også høre det, fordi I bare siger wow, det. Wow, bro. Fuck dig, Anders, siger jeg og griner. Det er fedt, at han har lige stået og sagt, hun holder ikke 5 minutter. Hun er, det er det værste at satse på, det her. Fuck dig, Anders. I er sgu søde. Jeg giver en øl, siger han. Giv en gratis øl. Ja. Vi skal lige have ordnet de her sure fans først. Kan du ikke lige tage kameraet, Anders? Undskyld, det var dig. Den skal du nå, lige. Ja. Den var grøn. Ja. Vi skal lige have ordnet de sure fans først. Kan du ikke lige tage kameraet, Anders? Siger han. Ja da, vi filmer, siger Anders. Jeg kigger bare på Rasmus. Det har IQ heller aldrig sagt. Ja da, vi filmer det. Det gør vi. Hvad med, vi filmer det her? Det er også, altså igen sådan en, ligesom om, at det er, når man er YouTuber, så er det i hendes univers, det må være det er løsningen på alt. Ja, hvordan fikser vi det her? Vi laver en YouTube-video! Ja. det vi gør. Nå, du skal jeg til at lave en YouTube-video, kan jeg så se. Ja, det skal du. Kom så, selv den. Kører vi? Ja. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg står lige nu til Roskilde Festival med min nye kæreste Emilie. Nogle af jer har måske set hende på Instagram, og folk har desværre taget rigtig dårligt imod hende. Men folkens, jeg elsker hende,
og det kommer ikke til at betyde, at jeg laver dårligere videoer. Hun er fantastisk, og det skal I nok også finde ud af. Tak fordi I så med. Fortsat god dag og sommer. Sådan. Den er låst. Det er lidt en fucking syg sådan... Altså, prøv at tænk, hvis du nogensinde lavede sådan en video og lagde op på din YouTube-kanal. Altså sådan 30 sekunder. Hey, ja. Ja, hej YouTube. Ja. I har alle sammen set min Instagram. Altså, det ja. Ved jeg godt. Ja. Jeg skal bare lige sige... Hold op, hør. Yes. Folk har desværre taget rigtig dårlige imod hende. Desværre. Fortsat god dag og god sommer. Hvad så, folkens? God dag og sommer. Sagde han. Bagefter gik han direkte over for at give mig et kæmpe kys. Jeg elsker dig. Siger han igen. Jeg smiler og krammer ham. Anders stod lidt akavet. Skal vi have en øl eller hvad? Spørger han efter et stykke tid. Ja! Yeah! Råber vi i kor. Sikkert kapitel. Ja. Der var rigtig mange følelser på spil der. Ja. Ja, det var lige ved at gå galt. Ja. Du var lige ved at miste hende, Rasmus. Jeg var lige ved at miste hende, fordi jeg er en kæmpe idiot. Både hende og dine fans. Ja. Alt op. Jeg kunne have mistet alt. Ja. Ej, det er også Anders og hans store og dumme mund. Du må ødelægge det hele. Nå, næste kapitel, det er sidste dag. Ja. Skal jeg tage den? Det er også det kan du godt. Noget ras. I dag er det sidste dag. Hvad skal du efter festivalen, spørger jeg Rasmus. Jeg skal hjem til Fyn, siger han. Tag med, siger han. Jeg kan slet ikke klare tanken om, at han skal så langt væk fra mig. Tag med. Tag med. Tag med til Fyn. Hjem til farmen. Ja, ja. Hjem til, hvor jeg kommer fra. Ja. Til farmen. Ja. Jeg kan slet ikke... Opgive dit liv i København og bo ved mig. Vi har godt nok ikke nogen hard rock endnu, men den kommer. Men vi har hard rock. Ja. Jeg har kun hard rock. Jeg kan slet ikke klare tanken om, at han skal så langt væk fra mig. Jeg skal nok lige hjem forbi, men jeg vil vildt gerne med dig hjem, siger jeg. Okay, ja, okay. Han kysser mig. I dag skal vi bare hygge os og slappe af. Der forestiller jeg mig den scene, hvor William lige har scoret Nora i skam. Der ligger han og siger det. Ja. I dag skal vi bare hygge os og slappe af. Ja, ja, fordi det er deres sidste dag sammen. Ja. Ja. Oh. Skam. Oh, det er sødt. Ja. Nå, siger han. Jeg nikker og smiler skævt. Jeg har faktisk taget en hængekøj med. Okay. Okay. Jeg tror, altså mit bud er, at det han mener, det er en sådan en speedo, det man kalder for en bananhængekøje. Ja. det er sådan en borat. Ja, sådan en borat ting. Jeg har faktisk taget hængekøjen, men skal, i dag skal vi bare slappe af. Ja, jeg tænker borat. Skal jeg lige hoppe i den? Den er jo meget, det er jo meget populær Roskilde Festival ting faktisk. Ja, det er rigtigt. Og lige hoppe i sådan en. Nå, siger han og griner. Genialt, svarer jeg. Jeg ved det. Siger han og griner. Mens han sætter hængekøjen op, er det min tur til at offentliggøre, at jeg har fået en kæreste. Så er der et billede. Så er der sgu et billede. Et andet billede op her. Fra Emilie 0900. Ja. Ja. Der har lagt et billede, hvor hun skriver og siger hej til min kæreste. Som er et billede, hun har stjålet af mig og min ekskæreste. Af dig og din ekskæreste, ja. Og det, der er fedt, det her, det er, at vi har utrolig meget vintertøj på det her billede. Ja. Og det er Roskilde Festival. Ja, det er rigtigt. Det er fuld halsteklæde. Men I har også solbriller på. Ja, ja, det er og rigtigt. Så har vi jo måske speedos på. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det gør du bananen på. Ja. Hvis du kører hængekøjen. Fuld hængekøjen. Ja. Når hun skriver, sig hej til min nye kæreste. Jeg tror faktisk, der er skræmmende mange billeder, der bliver lagt op sådan med, hvor det er en eller anden person og en celebrity, hvor de siger, hey, jeg har lige hængt ud med dem her, eller har jeg simpelthen, altså sådan nogen, som er helt skudt, og de siger, jo, jeg er kæreste med Rick Astley, det er altså. Og så folk, de tænker, ej, det er du altså ikke, Lone. Det er jo, det er Obama. Mig og Obama, vi er bare det er kæreste med Obama. Det er bare mig og Obama. Jeg er selvfølgelig lidt akavet, han er stadig altså det der, det er et billede af Michelle Obama, ved hans kone. Nej, det er mig, sådan ser jeg ud nu. Du har ikke set mig siden gym. Jeg ved ikke, fucking skid. Du ved, at social- og sundhedsassistent. Jeg ved, at du ikke er Michelle Obama. Det er jeg altså. Det er jeg. Og siger hej til min nye kæreste. Åh. Siger Rasmus, da han ser billedet. Hvor er vi dog kære? Siger han og kysser mig. Hængekøjen er klar. Siger han. Der er varmet op. Siger han stolt. Hvor er du god. Der ligger vi hele dagen. Altså, fandme dårligt til at være på Roskilde. Ja, ja. Rimelig meget. Ja. Jeg tror eddermame, at det er skøjet at hænge i en hængekøj på Roskilde Festival, midt ude i campingområdet. Hvor hænger man den op? Jamen, det tænker jeg også lidt. Man kan vel heller ikke få lov til at have den i fred? Nej. Jeg tænker, folk begynder sådan at danse limbo under hængekøjen. Men hvorfor ligger de i hængekøjen hele dagen? Det er kedeligt. Det er fordi, det er den sidste dag. Ja, i dag skal vi bare slappe af. Okay, sådan, vi skal overhovedet ikke røre os. Nej. Skal jeg så den her? Ja, gør det. Okay. Hjem.
Godmorgen, råber Christine. Jeg er vildt træt og ikke helt vågen. Hvad nu, Christine, spørger Rasmus med hans morgenstemme. Alle er ved at pakke sammen nu, og vi tager hjem, siger Christine. Okay, siger vi i kor. Jeg giver hende et kram, og hun hvisker mig i øret. Held og lykke med ham, og griner. Det er Christine. Ja. Jeg griner også. De er tætte venner, de to. Det kan være, vi også skal pakke sammen. Vi skal hjem til dig, før vi tager til Fyn. Så pak sammen, siger Rasmus ivrigt og sødt. Det er fedt. Ved du, hun står sådan og snakker lidt venindesnak-agtigt med Christine. Og så er det sådan lidt, vi skal skynde os. Pak sammen. Hey piger, prøv lige at pakke sammen. Jeg synes også, det er fedt, fordi Rasmus det tyder, i karakteren her tydeligvis har overhørt, at Christine hun står sådan og siger, held og lykke med ham. Ja. Som om, ja, okay, held og lykke med ham. Klar. Og så er du bare sådan, okay, jeg tror, vi skal pakke sammen nu. Ja. Pak sammen, stop med at snakke, vi skal pakkes nu. Da vi har pakket sammen og valgt at lade vores telt stå, fordi det var blevet rimelig klamt, går vi mod udgangen. Det gør man jo, det er meget normalt. Bare lad det stå. Ja, ja. Ja, ja. Så der har lige sådan været forskel. Ja, men det er jo spørgsmålet så her, om der har været nogle sexscener, som vi ikke har hørt. Siden altså, det, er det jo blevet rimelig klamt? Jeg har ikke haft sex med min kæreste endnu, ifølge det her. Nej, nej, nej. Men I har hængt en hængkøj op inde i teltet, eller? Ja. Så noget må der være sket. Ja. Vil du også tage den næste? Ja. En tur til Gentofte. Okay, hun er en rig pige op nordpå. Fra. Da vi er kommet til hovedbanegården. Interesseret. Ja. Da vi er kommet til hovedbanegården fra Roskilde, finder vi toget mod Gentofte, hvor jeg bor. Da vi sidder i toget, fortæller Rasmus om nogle af de planer, han har for sommeren. Han skal blandt andet ud at rejse et par gange med YouTube. Med YouTube? Med YouTube. Han skal ud at rejse med YouTube. Ja. Jeg rejser med hele YouTube. Kom så, venner. Vi er så til Spanien. Så er det Gentofte station, lyder det fra højtaleren. Vi stiger ud og går mod mit hus. Det ligger ikke langt fra stationen. Mine forældre er ikke hjemme. De er ude at rejse med min lille søster. Men jeg valgte at tage på Roskilde i stedet, siger jeg og går ind ad døren. Og det var godt, du valgte det, for ellers havde du ikke mødt mig, siger han, og vi griner. Okay, ellers havde du ikke mødt mig. Ellers havde jeg ikke mødt dig. Selvsikker type. Nej, ja, præcis. Jeg går i bad og skifter tøj, pakker ud og pakker også en taske mere, jeg skal have med hjem til Rasmus. Efter jeg har været i bad, er klokken cirka 16. Nede i køkkenet har Rasmus lavet frokost til mig. Okay, jeg føler sig bare hjemme. Ja. Jeg har bare gået ned i køleskabet og lige lavet det. Lige kogt et æg, som der er billeder af her. Og bananmad. Og det her billede er jo faktisk taget fra min Instagram for lang tid siden. Er det rigtigt? Jeg kan huske det her billede. Ej, men jeg kan også huske, det er gammelt. Fuck, man. Er det egentlig... Det vil sige så, at hun må hun sidde og scrolle tilbage? Altså alt afhængig af, hvornår det skrevet. Det må hun have, ja. Det kan godt være, det er en meget gammel historie, det ved jeg ikke. Det er også fedt, at du kan kende det. Ja, ja. Jamen, jeg kan kende det ikke der. Altså, du har salt og peber på Rasmus, din... Det er jo ikke fordi, at... På ægget? På ægget? Ja, på ægget. Ja. Okay. Lige godt krydder. Det, nu er det jo ikke fordi, at jeg skal lære dig at være influencer, Rasmus. Ja. Men det der, det er jo alle Instagram-billeder nogensinde. Det er hvad, siger du? Alle Instagram-billeder nogensinde, det billede der. Det er. Det er sgu ikke... Det kan man få mange andre steder end lige præcis på din Instagram. Det er ikke noget, jeg vil følge dig på. Tror du, man kunne lave et sponsoreret opslag ud af det der? Ja, måske. Chiquita. Ja, Chiquita. Måske hvis du havde brugt en branded til læring, men det er også smart, at du ikke bruger det, fordi hvorfor skulle de så smide penge på det? Præcis. Ja. Man kan ikke se nogen brands i det her. Man kan kun se brand muligheder. Præcis. Okay, på den måde er det faktisk ret smart. Ja, ja. Det er det, siger, du har fat i en lang ende. Ja. Tak. Det var sådan en influencer masterclass her. Ja. Nå, så siger jeg, værsgo. Tak, du kan også bare gå i bad, så spiser jeg imens, siger jeg og kysser ham. Det er jo tydeligvis mad til to. Der er tydeligvis der er mad til to bananmad der. Tak, du kan bare gå i gad, så spiser jeg. Og så er det et deleæg. Nu kommer der en telefonsamtale, hvor jeg måske tænkte, at Jan han kunne være Anna. Ja. Og så er jeg Emilie. Ja, okay. Okay. Det er okay. Ja. Jeg taler for. Ja. Telefonen ringer. Telefonsamtale. Anna og Emilie. Hejsa. Hej. Hvad er planen? Skal du ikke med til Grøn Koncert i morgen, eller hvad? Nej, tak. Jeg tager med Rasmus hjem til Fyn. Sorry, Emilie, men han har altså ikke noget for dig. Jeg hørte, Anders sagde, at han er en værre fuckboy, og du er kun et af hans næste mål på listen. Hvad snakker du om? Emilie, jeg siger det bare, men ikke sig til Anders, at jeg har sagt det, vel? Nej. Det er super, vi ses, skat. Hej. Okay. Hvad er det for noget med ham, Anders, hele tiden? Han ringer hele tiden lige at lave rav i den. Ja, det værste er, at den her Anders karakter passer utrolig meget på IQ. Gør det? Nej, jeg tror ikke, han vil ikke spoil på den måde, men nej. Alligevel. Jamen, det er alligevel ret hissigt at være sådan, ja, men altså,
Min bedste ven. Hej, nye dame. Min bedste ven, han er bare super nederen. Ham skulle du ikke... Ja. Hej, Anna. Jamen. Du har ikke hørt det for mig. Men han er en fuckboy. Det er også fedt, at de kommer fra Roskilde. Direkt til Grøn Koncert. Altså, vi er på tur nu. Vi kan jo faktisk regne ud her, om hun har været på enten Roskilde eller Grøn Koncert. Hvordan ligger datoerne i forhold til det hinanden? Jeg synes typisk, at Grøn Koncert er før Roskilde, er det ikke det? Jo. Har der ikke været Grøn Koncert? Ej, jeg synes, nej, nej, okay. Nå, så er det efter. Nå, okay. Ja, det er sådan noget, der, hvor sommeren er ved at gå på held-agtigt. Ja. Jeg tror nemlig også, det er sådan, at folk er begyndt på arbejde igen, når der er Grøn Koncert. Ja. Det er derfor, de åbner først klokken 14. Ja, de makser helt ud. Tager tidligt fra arbejde. Ja. Nå, men alle har åbenbart kommet hjem fra Roskilde, og så bare blacked out i 2 måneder. Yes. Ja, til synligheden. Hvad laver du? Skal du ikke mere fra Roskilde? Yes, næste mål. Skal jeg tage den? Ja, gør det. Burde jeg stole på, hvad Anna sagde? Rasmus træder ud af badet. Han er virkelig smuk. Men, Rasmus, det går ikke, siger jeg knust. Du bliver nødt til at gå, siger jeg igen, og går hen mod ham med hans ting. Hvad snakker du om? Hvad sker der? Spørger han. Jeg kan bare ikke være dit næste mål. Det er slut, siger jeg grædende. Hvem har sagt det? Spørger han vredt. Anders for helvede. Han sagde, at jeg var et mål, og jeg skulle holde mig fra dig. Og det har jeg også tænkt mig at gøre, for du skal gå nu, skriger jeg. Emilie, tror du ikke mere på ham? Eller tror du mere på ham end mig? Siger han roligt. Men jeg kan også se tårn i hans øje. Okay, en. Hans ene øje græder. Jeg har en tår i det ene. Ja, det gør jeg vel, siger jeg hultende. Okay, så skal jeg heller ikke være her mere, siger han og går. Tanken om, at han er gået, er forfærdelig. Jeg elsker ham jo. Ja, jeg har lidt fidus til, at Anders faktisk har ret, fordi der bliver sagt... Ja, hvad? Ja, jo, fordi der bliver sagt, jeg kan bare ikke være dit næste mål, det er slut, siger grædende. Ja. Og det første, Rasmus siger, det er, hvem har sagt det? Der er ikke noget med... Hvem afslører mig? Der er ikke noget... Hvad fanden snakker du om? Eller hvad? Det er bare, hvem har sagt det? Hvem har fucking afsløret det? Hvad er der blevet sagt helt præcis? Okay. Nå, men Rasmus, vil du ikke tage den næste? Fordi der er nemlig... Det her er jo, hvor... Så vidt jeg kan forstå, det må så være... Hvor de taler om dig. Ja, præcis. Ja. Jeg har det som om... Jeg vender lige tilbage til den her samtale, lige fordi der står, Emilie, tror du mere på ham end mig? Og så siger hun, ja, det gør jeg vel. Og der har jeg det som om, at hun sådan siger... Du siger ligesom, Emilie, tror du virkelig mere på ham end mig? Og så har jeg det som om, at hun lige kort tænker... Det er ret i, det er faktisk underligt. Ja. Ja, det gør jeg faktisk. Det gør jeg vel så. Eller sådan for ligesom at vinde. Ja. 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 Stadig. Ja, jeg elsker den måde, du leverede den sidste replik på med, okay... Ja. Så skal jeg heller ikke være her mere. Så, hvis du tror det. Så pakker Brohave. Så pakker vi sammen nu. Så. Yes, næste kapitel. Næste kapitel. Men det er også, at hun smider dig ud fra dit eget hus. Er vi taget hjem? Nej, vi er hjemme med hende. Vi er hjemme ved den rige familie. Ja, de er lige hjemme med hende. Åh, okay, de er slet ikke kommet hjem til resten. Nej. Åh, ja, du var det med ægget for hende. Det var ikke hans skønne, det var sådan, det var bananer og det hele. Næste kapitel. Han savner dig. I 5 dage har jeg ikke lavet andet end at ligge i min seng. Hun tog sig ikke på Grøn Koncert. Ingenting betyder noget mere. Rasmus virker, som om han allerede er kommet videre, hvilket gør mig endnu mere ked af det. Banke, banke på. Min familie er lige kommet hjem. Er ikke kommet hjem endnu. Og jeg er her bare alene. Tænk, hvis det bare er Rasmus, der kommer nu. Jeg vil tilgive ham med det samme. Jeg løber hen og åbner døren. Oh my god, hvordan er det, du ser ud, spørger Christine. Jeg kan ikke lade være med at blive lidt skuffet over, at det kun er hende og ikke Rasmus. Hvad laver du her, spørger jeg overrasket. Jeg hørte fra Rasmus, at det var gået forbi, og skaffede mig din adresse fra Alberte, så jeg kunne snakke dig til fornuft. Han er allerede kommet videre, siger jeg. Han savner dig, og det er første gang, han har grædt så meget, Emilie, siger hun, og kigger med store øjne på mig. Det er første gang, han har grædt så meget. Han har 2 tårer i 2 øjne. Han er meget opgavet. Han plejer kun at have 1 tår i 1 øje. Christine kommer ind og sætter sig ned ved siden af mig på sofaen. Hvorfor gjorde du det forbi? Jeg forstår det ikke. I vat jo så søde sammen, spørger Christine. Anders har bare sagt alt muligt lort om ham, og jeg var næsten, og jeg var bare hans næste mål, siger jeg og begynder næsten at græde igen. Oh my god, Anders, siger Christine. Jeg kigger forvirret på hende. Hvorfor griner du, spørger jeg.
okay, det her kommer til at lyde lidt mærkeligt. Oh, men Anders er meget jaloux på Rasmus, siger hun. Nej. Det er fordi, det er forfatteren selv, der er sådan... Om den eneste måde, vi kan komme ud af det her. Den eneste grund til, at Anders han kunne finde på at gøre det her mod... Han er jaloux. Ja, det er fordi, han er jaloux. Han vil også have mig. Han vil have mig. Han er godt nok sammen med min veninde, Anna. Som hun bare kunne putte out. Men han er jaloux. Altså, IQ, han har bare haft det vildt, hver gang I kom ned i kampen, så har bare siddet med hende der på skødet. Hey, hvad så? Der er gratis øl. Skal vi lave en video? Kom nu. Fuck, hvor ondt, siger jeg og bliver rasende. Ja, siger Christine og bliver seriøs. Men han troede ikke på, at du betød så meget for ham. Men han er et rigtig ked af det, siger Christine. Jeg må gå, siger jeg. Hvad skal du, spørger hun. Oh. Jeg skal til Fyn, råber jeg, og løber ud, af døren. Fedt, hun bare efterlader Christine i hendes eget hjem. Ja, du kan bare tage noget, hvis du vil. Bare tag det ikke. Jeg skal til Fyn. Jeg smutter nu, vi ses. Ja. Kan du passe huset med? Det er fordi, jeg smager lukter. Men jeg skal også til Fyn. Det er fandme... Altså, jeg tænker sådan lidt, fordi hun siger, at han er allerede kommet videre, siger jeg. Kan vi vide, hvad sådan, hun baserer det på? Jamen, jeg har ikke svaret. Jeg har ikke skrevet til hende. Nej, du tror, det er det. Men hvad med din sociale medier? Står jo aldrig stille, Rasmus. Det er rigtigt. Jeg har muligvis flashet nogle damer. Ja, det kan du jo godt have gjort. Det kan også være, fordi du måske har optaget nogle videoer, inden du tog afsted på Roskilde. Du har planlagt en tørmandsperiode. Præcis, og så tænker hun ligesom, ej, hvor ser han glad ud. Du har uploadet en video. Den bedste dag i mit liv. Den her vintervideo. Han har ikke en tår i det ene øje. Hun sidder og ser gamle videoer på YouTube. Så, ej, hvor han hygger sig. Hvad laver han uden mig? Åh, jeg kom til at starte playlisten. Ej, hvad fanden har han fået en ny kæreste nu? Yeah. Hun har ikke set det fra 14. Ja, nej, hun sidder og ser gamle videoer. Hvad sker der? Hvorfor? Nu er han også meget ung. Nu er han også i Sydeuropa. Sidder og ser Rasmus' Roskilde-blog. Var han sammen med to piger på Roskilde? Hvad er det for en kæreste Roskilde, han har fået? Ej. Har han haft en anden kameramand på Roskilde? Hvad fanden? Nå. Jeg tænker, du får den sidste, Jan. Så hapser jeg den her kort ind. Ja, okay. Det er fint. Mod Fyn. Det tog et stykke tid at komme fra Gentofte til Hovedbanegården. Men nu sidder jeg i tog på vej til Rasmus. Kæft, jeg savner ham, tænker jeg. Han er virkelig det eneste, der betyder noget for mig. Jeg har nu siddet i tog i 2 timer, og jeg er der lige om lidt. Så bliver det, parentes, hans by, som jeg ikke ved, hvad er. Ej, seriøst. Lyder det fra højtaleren. Det er suttet fan, altså. Ja, det er det altså. Det, altså, hende, der har skrevet den her fanfiction, ved ikke... det kan også være, hun tænker, ah, han er sådan en globetrotter. Han rejser meget, han bor i noget. Men du skal tænke på, at hun også skulle skrive et helt kapitel med 8 sætninger i. Så ja, det er altså, man kan ikke lige stoppe op og research ting. Nej, det skal bankes færdigt nu. Men vil vi sige, hvad byen er? Hvad by er det? Svendborg. Så bliver det Svendborg. Så lyder det for højt til mig. Jeg tager den lille rygsæk, som jeg pakkede hurtigt, inden jeg gik. Jeg går ud af toget. Emilie! Råber Rasmus. Rasmus! Råber jeg tilbage. Jeg løber ind i hans arme. Jeg elsker dig, Emilie, hvisker han. Og jeg elsker dig, Rasmus, siger jeg. Det er fedt, du er nede. Du har bare stået og ventet. Ja, ja. Og altså, Chris, hun er jo lige ringet. Hun er lige ringet og sagt. Ja, ja. Hun går og spiser det. Rasmus, hun er på vej nu. Så er der stationen nu. Hvis du snakker med hende, kan du så ikke spørge, hvor meget den der kaktus skal have? Så jeg har givet den en halv liter nu. Det hele. Ja, hun har bare efterladt mig med nøglerne. Hvis du nu stiller dig ned, nu, hun er der nok om cirka 2 timer, hvis du bare står klar. Nå, det sidste kapitel hedder, vi elsker hinanden. Yes. Ja. Efter at Rasmus tog imod mig på stationen, har vi været lige så forelskede, som vi var sidst, vi var sammen. Bare den dramaet nu. Jeg tror, det skulle have stået bare uden dramaet. Ja. Du er en fantastisk pige, Emilie. Siger han, mens vi sidder og ser en film. Det er du også, siger jeg og giver ham et kys. Du er også en fantastisk pige, Rasmus. Du er en fantastisk pige. Det er du også, siger jeg og giver ham et kys. Skal vi ikke tage ud og spise sammen i aften? Bare os to. Som en date? Siger jeg og griner. Ja. Ja. Der står ja. Yeah. Dig og mig. Date, siger han. Jeg forstår, siger jeg grinende. Selvfølgelig skal vi på date, Rasmus, siger jeg og kysser ham midt på munden. Kysser ham lige midt på munden. Ja. Klokken er 20 minutter i Emilie. Skynd dig, ellers når vi det ikke. Jeg tror, det er klokken er 20 minutter i Emilie. Der mangler lige noget. Det giver mening. Ja. Klokken er 20 minutter i Emilie. I Emilie. I, og jeg skal op i. Eller, ja.
Klokken er 20 minutter i Emilie. Nej, nej. Ja, klokken er 20 minutter i Emilie. Skynd dig, ellers når vi det ikke. Klokken er 20 minutter i Emilie. Fed sætning. Du kan se, hvor viseren, den store viseren peger hen. Råber han til mig. Jeg står på badeværelset og griner af ham. Han har bestilt bord og bedt mig om at tage mit pæneste tøj på, men jeg havde ikke pakket noget, så jeg lånte hans søsters. Okay. Okay. Ja, det er fandme extreme. Er det en stor søster eller en lille søster? En stor søster. Okay. Her, tag min søsters tøj på. Ja. Jeg vil gerne have, at du er rigtig lækker i aften, fordi jeg skal ud og spise noget pænt. Nu er noget tøj. Tag dit frækkeste eller flotteste. Ja. Så længe du har hendes undertøj på, så, så er jeg ligeglad. Det er fint nok. Jeg kommer, råber jeg grinende tilbage. Jeg går ned ad trappen. Jeg kan se Rasmus' ansigtsudtryk. Wow. Siger han. Hold det op. Siger han. Hold det op. Min søsters tøj. Wow. Stop, siger jeg og griner af ham. Kom, nu går vi, siger jeg og går ud af døren. Og så bliver den her paragraf lige afbrudt af, en helt tredje pige nu. Der har været tre forskellige piger, der så skulle være hende på alle billeder. Jeg ved, om det nu er den store finale, og det så er hende. Eller er det her en kendis, I kender? Nej. Der står i en parentes nede under Rasmus og Emilie, ser nogenlunde sådan her ud. Længe leve Photoshop. Det er faktisk det hun altså, siger. Så hun har photoshoppet dit hoved ind på en andens krop. Ja, det og man kan se toppen af håret på ham. Ja, ja på ham det var rigtig og man kan også se, at de står foran en eller anden form for sponsorvæg, hvor der i baggrunden står Gymnasium H et eller andet. HG, det er en HG afdannelsesbal. Ja, hvor dit... Nå, jeg står gymnasium. Nå ja, for fanden, vi tager til gymnasiefest. Hvor dit hoved simpelthen er blevet puttet ind på, Rasmus Brohave. Hvordan har du det med det? Jeg har selv gået på handelsgymnasiet. Ja. Ikke HG. Men HHX. Det har vi også. Ja, det har vi også. Er det rigtigt? Ja. Nå, gennemfør de. Ja, ja. Nå, ja. Det gjorde jeg ikke. Ja, ja. Nej, men vi havde heller ikke en YouTube-kanal med flere 100.000 abonnenter. Jeg bliver jo lidt skuffet her, for jeg har jo troet igennem de her 15 sider, vi nu har læst, at Emilie var hende, der skrev. Ja. Det er det ikke. Mm. Der står Rasmus og Emilie ser nogenlunde sådan her ud. Fuck, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt, ja. Det er forfatteren. Så forfatteren har skrevet en historie om en, der hedder Emilie. Ja. Ja. Så vi kan jo faktisk, det gør slet ikke noget, vi har svinet historien lidt til. Nej. Altså svinet Emilie lidt til med de her... Nej, det gør det faktisk ikke. Nej. Men jeg vil sige, typisk er det sådan, at folk, der skriver fanfiction, så skriver de lidt sig selv også. De skal ikke... Ja. Det er folk, det er dæknavn. Jeg synes, altså, jeg ved godt, at det her det er et sort-hvidt billede, men det er fordi, det er et billede, hvor dit hoved er photoshoppet ind på en anden mands hoved. Ja. Og så har du, hvad hedder det, smoking på, eller hvad der ligner, og så jeg i hvert fald butterfly. Ja. Og så synes jeg, det er rigtig fedt lavet, at halsen, den er sådan okay godt. Den er faktisk rimelig godt skruet. Men så er der bare lige en anden mands hår, der stikker op ind over bagved. Ja, det er sådan bagved. Jeg har ligget ned i en sofa, så det strider også ligesom op bagfra. Ja, præcis. Ja. Men det er egentlig, og de har jo prøvet på at sådan farvematche det en lille smule og det hele. Ja, det er sort-hvid også. Ja, det er meget fint. Men hvad hedder det? Jeg tænker, vi bliver nok til ind på vores Facebook-side lige at lave sådan et lille fotoalbum, der hedder Fine billeder af Rasmus. Ja, vi går ind på en rigtig fin restaurant og sætter os ned. Den fineste restaurant i Svendborg. Under ude. Under ude? Ja. Okay, ja, de er på under ude, tænker jeg. Ja. Det er super hyggeligt, og vi snakker som altid vildt godt sammen. Efter vi har spist, går vi udenfor. Det er lunt, og solen er ikke gået ned endnu. Vi går hånd i hånd ind mod parken. Vi kan godt gå hjem, siger Rasmus. Så. Nu kommer den. Vi har en halv side til at lukke den her, Rasmus. Så er det vandet nu. Jeg smiler til ham og kysser ham. Jeg går med mine sko i hånden. Man kan også se den, man kan også tage den omvendt, hvor at hun måske virker sådan lidt træt. Hun vil måske gerne have en taxa. Ja. Og så siger du, vi kan godt gå hjem. Ja, vi kan godt gå hjem. Hold nu kæft, vi går. Vi kan godt gå hjem. Helt ærligt, vi kan godt gå hjem. Det bliver sådan hardt mørk, Rasmus. Vi kan godt gå hjem. Jeg går med mine sko i hånden. Sæt dig her, siger Rasmus og peger på mig. Buk dig, er faktisk næsten det, jeg siger. Buk dig. Tag tøjet af. Sæt dig her, siger Rasmus og peger på en bænk. Jeg sætter mig ned, men det gør Rasmus ikke. Mens du var i København, og vi ikke var sammen, indså jeg, at jeg ikke kan leve uden dig. Vi skal være sammen for altid. Siger han og kigget på mig. Rasmus, siger jeg nervøst. Emilie, vil du gifte dig med mig? Siger han og hiver en ring frem fra sin inderlomme. Åh, fuck, man, han er forberedt. Rasmus, får jeg fremstammet. Han smiler bare til mig. Selvfølgelig vil jeg det, siger jeg og krammer ham. Jeg elsker dig, Emilie, siger han. Og jeg elsker dig, Rasmus Brohave. Okay. Og så slutter den. Seal the deal. Yes, sådan. Ej, det er meget fint. Ja. Emilie, eller hvad personen hedder, der har skrevet den her. Yeah. Ja. Smukt. Ja. Så du har simpelthen fået en kone i løbet af de her, hvad, 14 dage? Ja, max. Ja.
Og ja. Den første dag, de var der, der var der musik. Så de har kun været der musik, Daniel. De har engang haft warm-up eller noget. Nej, præcis. Og så er de taget hjem søndag mandag. Ja. Der har måske lige været nogle dage, hvor de har været uvenner. Ja. Og jeg tror jo lidt, at grunden til, at Rasmus han frier så hurtigt, det er, fordi han er så træt af, at Emilie, hun muligvis går ind for ikke noget sex før ægte sex. Ja, det tror jeg også. Sådan, vi har sovet samme telt i en uge, og det eneste, du gider at lave, det er hold hånd. Ja. Hold min hånd ind til, at jeg falder i søvn. Altså lidt, okay, er det der, jeg skal til, for at jeg fucking kan lukke den her booty her? Det jeg gerne vil. Jeg kan altid bare gå fra hende. Ja. Vi kan spise ned på under uret. Vi spiser kun forret og hovedret, fordi jeg vil gerne have røv til dessert. Det var smukt, og det var skræmmende, og jeg ved ikke helt, hvad jeg tænker om det. Nej, altså jeg synes egentlig sådan, altså der er måske lidt meget Roskilde, så meget lidt efterfølgende. Handlingsforløbet er sådan lidt... Det går meget hurtigt. Ja, det går meget schnell. På trods af, hvor langt den er. Jeg synes, det er fedt, at hun jo er gået fra Rasmus, ikke? De er blevet uvenner, og så er han taget hjem, og så har de... ligesom sådan, så har de været uvenner noget tid, og så hun kommet over, uden han har vidst det. Ja. Men han har alligevel ventet det på Svendborg. Så der har været sådan en 2-timers lomme, hvor han lige har vidst, okay, det kan være, vi finder ud af det igen. Ja. Og så er de taget hjem, og så er de gået ned for at spise, og så har han en ring i sin indenom. Jamen, jeg tror, ringen den har han vel købt i løbet af de 5 dage. Den har han nok købt, fordi Christine skulle over. Okay, han har sendt Christine over. Fra jamen, Christine, hun er hans ambassadør, det fandt vi ud af ret hurtigt. Ja. Gud og find hende og Emilie midt ude i C. Og så køber jeg en ring, og så skriver jeg ikke, det er ikke ringe eller skriver sms'er til hende. Det er lige meget. Det får jeg faktisk til det. Jamen det er også det, du sådan, jeg har vidst, at jeg bare ville fri til hende i løbet af 5 dage. Og lige tage knoglen og ringe. Måske lige. Nej. I stedet for at lade hende rette rundt i. Ja, det er lige gået op for mig, fordi du lige i tale satte noget med musikdagene og sådan noget. At hende her, vi kan godt confirme nu, hun har aldrig nogensinde været på Roskilde Festival. Nej. Fordi at de vælter hegnet, så folk de kommer ind og kamperer. Ja. Men det gør de i hendes verden også på den første musikdag, hvilket ikke er rigtigt. Nej, præcis. Det er jo en hel masse warm-up. Ja. Så kan jeg vide, hvor meget af det her, hun nogensinde har prøvet? Hard Rock Café, tror jeg, måske er det eneste, hun har været på. Jeg tror, hun har hørt om Hard Rock Café. Jeg tror aldrig, hun har været i Svendborg, fordi så fine restauranter er der altså heller ikke. Nej. Ikke der, hvor du vil invitere nogen, hvis du skulle fri til. Nej. Jeg synes, det var smukt, og det var sødt. Ja. Sød fan, der har skrevet den. Jamen, det er jo en form for kærlighedserklæring, kan man sige. At der er nogen, der gider at bruge tid på. Hvis personen, der har skrevet det her, lytter med. Ja, tak for historien. Ja. Du må ikke tage noget af det her personligt. Nej. Typisk i sådan nogle fanfiction-historier, så er der ligesom sådan nogle passager, hvor der er 6 scener. Og de passager, de er oftest rigtig dårligt skrevet. Ja. Så der er tit rigtig mange stavefejl, fordi de skriver med en hånd. Ja. Fordi de laver noget med den anden. Ja. Og så, men det var der ikke nogen af her. Nej. Så der er også sådan en mand, hun er ung. Ja, jeg tror også, hun er ung. Der er sådan en... Ja. Det vildeste, det er, hvor I kysser. Ja, altså sådan, og holder det i hånden. Ja, præcis. Men det er også smukt i sig selv. Altså den her, det er jo, altså jamen, fanfiction er ofte sådan noget, hvor at, så bliver der også gået til makronerne, fordi at det er den ultimative drøm, måske. Ja. Men her, der er det, at hun vil bare gerne skrive en sød historie om to mennesker, der elsker den, hvor den ene tilfældigvis er dig. Ja, det er smukt. Det er det, hun gerne vil. Hvordan var det? Nu var det ordentligt. Det var lidt skræmmende. Kan også, du få billederne ind i hovedet? Hvor du ser dig selv udefra. Fuldstændig. Jeg laver billeder af det hele. Ja. Og det gør det også lidt skræmmende. Ja. Og jeg håber på en eller anden måde ikke, at jeg ender i sin situation her. Nej. Men man kan sige, det er jo meget fint skrevet på den måde, at der kommer billeder. Jeg tror faktisk også, den her, mig og Jannik, vi har jo sådan en ting med, at der er nogle af de ting, vi læser, hvor at vores ultimative mål med den her podcast, eller en af dem, kan man sige det, det er jo faktisk at kunne komme til at filmatisere en af de her ting. Okay. Og der synes jeg faktisk, den her, den ville være forholdsvis nem at lave, på sin vis. Altså, man havde 2 skydedage på Roskilde. Ja. Og så, noget på under uret i Svendborg. Det kunne være sjovt at lave. Ja. Ja. De har jo lavet det med Christoffer noget. Christoffer fanfiction i Natholdet. Det er rigtigt. Det har jeg godt set, Den er faktisk også sjov, ja. Og den her for satane dramas, man kunne stable på benene. Jeg synes måske godt, der kunne have været lidt mere... Altså, det var fint nok, der var lidt... Ja, vi ville også... Der var en enkelt tårer i det ene øje. Ja, præcis. Ja. Der var meget følelser, men der var ikke så meget... Ja, fordi alle tingene blev sådan løst helt vildt hurtigt. Altså, nogle CGI-drager. Ja. Helt sikkert pep den lidt op. Sådan, lidt flere pistoler. Mere Armin. Ja, præcis. Få Armin ind igen. Jeg synes, det er ærgerligt, at de slækker til koncert. Ja. Hvorfor? Ja, det er det faktisk. Der er mange Roskilde-elementer, der ligesom... Vi skulle da kysse under en eller anden koncert. Ja, præcis. Ja. Det er heller ikke i mediebyen og alt sådan noget, men det er jo selvfølgelig også, fordi hun... Det ved hun måske ikke engang. Nej, det ved hun. Men på den måde, så er historien også tidsløs. Skal du på Roskilde i år, Rasmus? Hvis du skaffer mig en billet igen i år, så skal jeg.
Hallo. Ja. Det må nå, vi men det så siger vi tak for. Det troede jeg, vi får for det her. Ej, hvor pokker. Men tusind tak, fordi du blev med. Ja, tak. Tak for det var en fornøjelse. Ej, det var super fedt. Også du har lyst til at være med i det her eksperiment, som det jo endte med at være. Selvfølgelig. Ja. Det var virkelig fedt. Ja, tak for det. Det var nice. Tusind tak for det, Rasmus. Tak for det. Jamen så er der vel ikke mere tilbage at sige? Nej, der er selvfølgelig alt det der med, at vi har en Instagram-profil, som man kan følge os på, der hedder Spil og Fil. Jeg har I på Arne måske også. Nej, der har vi 46, så... Nå, nej. Eller... Nej. Du skal være velkommen til at give os et shout-out, Rasmus Brohave. Det er jo faktisk sådan et sygt... Altså, der er før nogle af de der YouTubere, der har givet mig shout-outs, hvor det er sådan flere hundrede følgere, man kan få. Bare fordi, at man er på et billede sammen med dem. Jeg kalder det, dengang der kaldte jeg det for Christian Kuhlenbach-effekten. Ja. Okay. Ja. Nu, jeg kan i aften gøre det til Rasmus Brohave-effekten. Ja. Shit, okay. Hvor vi lige sagde, at jeg gider det. Det er jo det, hun oplever hende her. Fuld på. Det er Rasmus Brohave-effekten. Det skulle historien have heddet. Ja. Nå, nej, men... Ja, men tusind tak til jer, der lytter med. Igen, hvis I har lyst til at støtte vores podcast, så kan I gå ind på en hjemmeside, der er spildafilm.10.dk, hvor man kan skrive sig op til at give et fast abonnements ting for hver eneste afsnit, vi udgiver, det giver man nogle kroner. Og det er der nogle få af jer, der allerede gør, og det er vi super glade for. Men under omstændigheder, så er det jo sådan, at vi er vildt glade for, at I overhovedet gider at høre vores podcast. Mm-hmm. Så tusind tak til jer, der hører de ord, jeg siger lige nu. Ja. I de sejeste. Hvis I stadigvæk lytter med nu, så kommenterer Brumis. Ja, en god idé. Og så siger vi tak for nu. Tak fordi I lyttede med. Og ja. Jeg vil gerne lige høre, Rasmus, er der noget, du gerne vil hype? Et eller andet projekt, du har, du gerne lige vil italesætte? Jeg kunne forestille mig, målgruppen for den her podcast er lidt ældre end dem, der ser DR Ultra. Men lige nu arbejder jeg på en serie til DR Ultra. Kommer 1. juli på DR Ultra med Kasper Harding, som er kendt fra YouTube. Spørg Kasper. Ja. Og der sker vilde ting. Jeg ved, at måske har vi lidt mere voksne lyttere, men der er nogle af dem, der har børn, og børn de kan se virkelig meget skrald. Så, og jeg har en idé om, at det her, det ikke bliver skrald. Jeg skulle lige til at sige, at det her, det bliver ikke skrald. Nej, præcis. Ja, det. Så derfor, de kan godt lide at se skrald, så vi kan godt sige, hey, der er noget nyt skrald på vej til. Det er fordi børn, de kan ikke selv vælge sig. De sidder bare og ser sådan noget Spider-Man YouTube. Nej. Men jeg synes, det lyder som... Det lyder fedt. Det lyder fedt. Det er rigtig godt. Og så Jan. Ja, så vil jeg gerne sige, take it away, François Hardy.